Velkommen til byrådsmøde. Velkommen til tilhørende. Velkommen til seerne på TV Ishøj. Alle byrådsmedlemmer er til stede. Og vi har forsøgt at temperere lokalet så godt vi kan, men det er stadigvæk varmt. Sommeren, den gode sommer, er jo begyndt. Inden vi så tager fat på selve sagerne, så er der spørgetid, og jeg skal spørge, om der er nogen, der vil have ordet. Går over til mikrofonen og siger dit navn. Jeg hedder Ole Helding og bor nede i Fasanskellet. Og det handler om Fasanskellet og hele det bebyggede område dernede, hvor der jo er gang i byggeaktiviteterne, og der skal bygges en masse boliger. Vi har så det problem nede i Fasanskellet, hvor jeg bor, at der ligger en ungdomsklub lige over på den anden side af gaden, der hedder NEA, som holder mange fester, torsdag, fredag, lørdag, søndag, og det foregår så til langt ud på aftenen, og de spiller højt, og de render rundt, og de skal over i Netto og købe en sodavand, eller noget andet. Og det er vi ret irriteret over, fordi vi prøver også, der er stillet nogle hegn og noget op, men det forhindrer ikke de unge mennesker i at gå over i Netto og lave noget ballade. Og jeg ved også, jeg sidder selv i bestyrelsen for Fasanskellet, og jeg ved også, at vores bestyrelse har været heroppe på Rådhuset flere gange og beklager os. Så har vi prøvet at undersøge lidt, hvem er det egentlig, som ejer denne her klub? Fordi der er jo nogen, der har købt den på et tidspunkt, og vi har fundet ud af, at det er Ninas Rengøring. Det er jo ikke meget med sådan en ungdomsklub at gøre, men det er nok en for dække over noget. Så vi har egentlig vil godt høre, hvad byrådet egentlig har tænkt sig ved det, fordi der er faktisk mange, der gerne vil bo dernede, men der er også stor udskiftning, og hvis man skal tiltrække nogle købedygtige borgere, så må man også sørge for, at der er ikke alt den larm, som er dernede. Ja, tak. Ja, kan jeg lige sige, for det første er der ikke nogen ungdomsklub, og den hedder NISA. Det er udlejningslokaler, festlokaler, så meget privat. Men selvfølgelig har vi været i, som du selv siger, de har også været heroppe, og vi har diskuteret fremtiden, om det kunne være et andet sted og så videre. Det håber jeg bliver løsningen på det. Det er vi da fuldstændig med på, at der skal findes nogle andre lokaliteter. Hele det område bliver mere og mere bebygget med boliger, plus anden former for bebyggelse. Og derfor vil vi det gerne være behjælpelige med, at de kan finde nogle andre lokaliteter, de er selv interesseret i at flytte, for eksempel op i det store industrikvarter, og lave disse store festlokaler, som kan rumme op til en 600-900 mennesker, alt afhængig af, hvordan man stiller op. Og det er det, vi forhandler med dem om, og selvfølgelig også vil hjælpe. Det kan jeg sige på nuværende tidspunkt. Har du nogen idé om, hvornår det sker? Nej, det har jeg ikke. Fordi hen over sommeren kan det jo gå vildt for sig. De er lukket nu. Nej, klubben er lukket nu, mener jeg. Eller, lokalerne lukker i sommerferien. Det kan vi jo håbe, ja. Hvis det... Men indtil da er der mange fester. Ja. Og de larmer rimelig voldsomt. De er i hvert fald på ferie, de fleste af dem. Ja, der er nogen, der tager sydpå, ikke? Men der er også stadig nogen tilbage. Ja. Men det er godt, at du siger, men der sker noget. Det er vi fuldt ops på, og håber, vi kan gøre noget ved. Der er ingen tvivl om det. Vi ønsker da ikke, at området sådan set bliver fyldt med larm. Af hensyn til den, der bor der. Det har aldrig været ønsket. Så må ikke vi finder en anden løsning. Vi hjælper alt det, vi kan i hvert fald. Så vil jeg lige spørge om noget andet, som også har med det her at gøre. Der kører mange biler dernede, og der er også kommet en stor Netto, som i øjeblikket har åben om søndagen, og der er sort af biler. Ja. Og de kører uhemmet. Ja. Hvad med at lave nogle parkeringsrestriktioner eller lignende? Fordi der sker jo et eller andet med de her biler, der kører vildt og voldsomt dernede. Det er meget sjældent, man ser, at politiet kommer og skriver nogle bøder. Det gør de stort set aldrig. Men kunne man begrænse lidt den der vilde kørsel, som foregår der? Ja, tak. Vi er
Selvfølgelig holder vi det hele under observation. Snakker også med politiet om tingene selvfølgelig. Men vi er i direkte dialog med dem, der har lokalerne. Selvfølgelig også med beboerne, som du selv siger. Du er medlem af bestyrelsen dernede. Mm. Og vi vil meget gerne finde løsninger på hele det spørgsmål. Det ser vi frem til. Tak. Er der andre spørgsmål? Ikke tilfælde. Så går vi i gang med selve sagerne til i aften, og den første sag hedder 136, Veteranernes dag, den 5. september 2016. Den 5. september er flagdag for Danmarks udsendte og veteraner. Flagdagen er en anledning til at udtrykke anerkendelse for den indsats, som danske soldater og veteraner samt andre af Danmarks udsendte har ydet og yder i en række af verdens konfliktområder. I Ishøj er flagdagen hidtil markeret af Marineforeningen. Marineforeningen har anmodet om, at Ishøj Kommune påtager sig det officielle værtskab for dagen, i det Marineforeningen fortsat vil stå for det praktiske ved planlægningen og gennemførelsen af et arrangement. Kommunens opgave består i at skrive til Forsvarets personelstyrelse og bede om navn og adresse på de veteraner, som bor i kommunen, og derefter invitere dem til et arrangement den 5. september 2016. Og det samme gælder personel fra Beredskabsstyrelsen, som har været ude i internationale missioner, som for eksempel jordskælv, oversvømmelser med videre. Og det indstilles til byrådet, at Ishøj Kommune påtager sig det officielle værkskab og indhenter navn og adresse på de nævnte personer. Marineforeningen, som der står, vil stadigvæk stå for det, og det arrangement vil foregå i deres lokaliteter og deres udendørs områder. Lennart Nielsen. Ja, tak. Jamen, fra venstre side, så hilser vi det her velkommen. I forbindelse med faktisk budgetforhandlingerne til 2016, så havde vi faktisk det her forslag oppe, da vi var i samtale med flertalsgruppen, og på det tidspunkt blev det pure afvist. Så det er da dejligt, at der på 6-7 måneder kan ske det her fremskridt, at vi nu officielt kan markere den her dag, som dem, som har gjort en indsats for Danmark, fortjener. Så fra venstre side, så hilser vi det her velkommen. Tak. Og så har vi John Nielsen. Jamen, som der jo nogen har sagt inden borgen gang, vi har altid lov til at blive klogere. Og så vidt jeg husker, så var Marineforeningen ikke på det tidspunkt ude med en udmelding om, at de ikke ønskede sig at påtage det længere. Men Dansk Folkeparti kan helt klart tilslutte sig forslaget, da vi mener, at det selvfølgelig er en indsats, der skal vises forskyndelse overfor. Så vi kan kun tilslutte os. Ole Bækman. Ganske kort, som supplement til det, Lennart har nævnt. Jeg synes, at det er fint, at vi går snart ind officielt også og melder os på listen, sammen med de andre 74 kommuner, som har meldt sig ind til at fejre den her sådan flagdag. Jeg synes, hvis vi kigger på kommunen, ved ikke, hvad man specielt har tænkt sig, om kommunen vil gøre noget ekstraordinært, eller det er bare borgmesteren, der går ned og byder velkommen til de her veteraner i Marineforeningen, for der står jo her i sagen, at de vil holde arrangement. Andre kommuner har jo valgt at invitere veteranerne til Rådhuset og byde på et eller andet og holde en lille velkomstsale. Og det er jo ganske udmærket. Det kunne borgmesteren jo promovere sig til det næste kommunalvalg. Der er 76, eller hvor meget der er, i veteraner i Ishøj Kommune. Og lige så vel som vi holder pokalfest, og vi holder alt muligt andet, så var det jo også passende, at man måske inviterer dem her, sådan for ligesom at anerkende den indsats, der er gjort. Så kan man have forskellige holdninger til, om det virker eller indsatsen, eller den ikke har virket. Men alt andet lige, så er de i hvert fald med til, og det tror de også helt 100% på selv, at de har gjort en forskel. Og derfor skal man vel også markere det. Og vi er vel ikke den eneste kommune, sammen med de andre 22, der er tilbage, som ikke har meldt sig ind på banen. Deres mål, og det er jo folk og forsvar, der kører det her, deres mål er jo netop at få samtlige 98 kommuner med i det her fællesskab. Og jeg synes, at det er en glimrende lejlighed til, at vi får Ishøjs våbenskjold på flagavisen. Nu får vi den måske med denne gang. Det er jo ikke
bare gjort ved, at man indhenter nogle navne for Forsvarets Personelstyrelse. Der skal også gøres noget aktivt, og man siger, vi er med nu, sådan så vi kan få vores våbenskjold i avisen. Så kan vi få det med i her i 2016 til den første flagdag den 5. september, og så næste flagdag den 5. september 2017. Og det er jo kort før kommunalvalget 2017. Så det er en glimrende måde at markere på, at vi anerkender, ligesom alle andre, at de borgere, som bor i Ishøj Kommune, 76 personer, efter de tal, der foreligger, at vi vil gerne anerkende den indsats, som de har gjort både internationalt for os, for vores velfærd, for vores fred og for vores sikkerhed på det globale plan. Tak. Tak, Merete Amtissen. I den socialdemokratiske gruppe har vi stor respekt for de udsendte, vi har haft, der har været forskellige steder henne i brandpunkter og forsvare demokratiet. Og derfor så bakker vi jo også op om, at Ishøj Kommune skal overtage værtskabet for den her dag. Vi bakker også op om det, der står i forslaget netop, at det er Marineforeningen, der fortsat varetager de praktiske foranstaltninger, men at vi som kommune er vært for det her arrangement. Det skylder vi de mennesker, der har kæmpet for demokratiet rundt omkring i verden, og det skylder vi de veteraner, der bor her i Ishøj. Så fuld opbakning til sådan, som sagen er formuleret i dagsordenen til i dag. Ja, tak. Og jeg skal lige til også Ole Bækmans forslag, så skal det stadigvæk holdes nede på området omkring Marineforeningen. Men jeg håber da også, at når vi får skrevet ud til de pågældende mennesker, der er en hel del af dem, der møder op, og borgmesteren skal som nok sige på bord, det er der flere andre i uniform, jeg har ikke nogen uniform, der siger sådan en dag. Så det skal nok være på plads. Altså det er jo for at hædre det, som det bliver sagt. Det er ikke for specielt at programmere borgmesteren. Det kan man som gøre på mange andre områder. Men jeg synes, det er et godt initiativ. Vi støtter gerne op om det. Ole Bækman igen. Ja, ganske kort. Altså, hvis du mangler uniform, jeg har 7 af dem, du kan godt låne en. Men det væsentlige her, det er, at man får officielt meddelt, at man er med som støttekommune. Og det er jo ikke kun at indhente navne. Det er også et spørgsmål om at meddele folk og forsvar, at vi er med som støttekommune. Sådan, så vi kan komme med på listen. Tak for det. Vi vedtager det, og det bliver sat i gang i år, 5. september. Tak for det. Og så har vi sag nummer 137. Ja, som sikkert flere har lagt mærke til, så har der jo raset en strid om letbanen. Og på et tidspunkt så var den helt ude af billedet, men så lige inden Folketinget gik på sommerferie, så vedtog man anlægsloven, at det alligevel blev til noget. Man besindede sig ind i Folketinget, hvor man ellers havde løbet rundt som stukne grise, for at finde ud af, hvad det her drejede sig om. Men heldigvis lykkedes det, vi er meget interesserede i, at den letbane kan komme, således at vi også kan blive hængt på hele hovedstadsområdet, så vi også kan komme opad, altså nordpå. Det er det, det drejer sig om, og flere af os måtte jo ind til Folketingets udvalg for transport og bygning, som det hedder, og forklare os, hvad vi egentlig mente med den her letbane, og hvorfor man skulle have den. Vi har ikke nogen nye synspunkter, det har vi ment helt fra starten, men det skyldes jo en overskridelse på projektet i Aarhus på 700 millioner, som staten ikke ville risikere skete i Ring 3. Det er ret let og berolige, men staten krævede sådan nogle modydelser for at kunne godkende det. De krævede, at de havde flertal i letbanens bestyrelse, således at der ikke kom disse budgetoverskridelser. Det kræver selvfølgelig også, at budgettet på, det er jo ikke sendt i udbud endnu, men det bliver det i foråret, på de 5,3 milliarder kroner. Det er selvfølgelig også et stort budget, et anlægsbudget på 5,3 milliarder kroner. Og det skal altså ramme nogenlunde, om ikke helt lige plet der, så skal det ramme nogenlunde inden for skiven på de 5,3 milliarder, når der sendes i udbud. Og der krævede så, at denne korrektionsreserve fra ejerkommunerne og regionen blev hævet fra 15% til 30%, altså ligesom staten giver. Det kan vi gøre, og det er også det, indstillingen siger. Jeg vil nærmere sige, at det er risikofrit, fordi hvis den reserve jo bliver udløst, bare forestil jer det, at det blev så meget dyrt, så tror jeg slet ikke, at det bliver gennemført.
Så det er, men det er et krav fra staten, at man fik den hævet fra 15% til 30%. Det betyder ikke nogen ekstra midler for Ishøj Kommunes vedkommende, når man skal optage det her 40-årige lån til hovedstadens letbane. Men det betyder selvfølgelig, at Folketinget så kunne godkende, inden de tog på sommerferie, kunne godkende hele det her projekt, som altså betyder meget for os, ligesom det betød for Aarhus og Odense, således at det kan blive realiseret, og jeg håber også, at det kan holde sig inden for rammen på de 5,3 milliarder. Det er jo sådan set det, der står. Når jeg er optimist i denne her henseende, så vurderes det jo, som det står i næst sidste afsnit på side 10, at selvom kommunerne kan hæve deres korrektionsreserve til 30%, så vil det næppe i praksis få nogen budgetmæssig betydning. En stor del af den nuværende indskud dækker således indbetaling af renter og er baseret på, at hovedstadens letbane optager et lån til en rente på 4,63%. Og hvis man kender renteniveauet lige i øjeblikket, så ved man jo godt, at det bliver meget billigere at optage det her lån end de 4,63, og dermed er det et ekstra udgift i givefald, den bliver elimineret på den her måde. Og det har man også vidst. Vi gjorde opmærksom på det, da vi var inde i Folketinget, og det nikkede man jo sådan set til, men man ville have den garanti alligevel fra Folketingets side, inden man gik på sommerferie. Men den nye styringsmodel, som der står på næste side, det anbefales så, at den tiltrædes, så anlægsloven om hovedstadens letbane kan jo fremsættes og vedtages, og det er sket. Og der foretages så ingen, pt. Ingen ændringer i de beløb, der er afsat i de kommende års budgetter til IS hovedstadens letbane. Og det afhænger så udbuddet, som sker i foråret 17. Så økonomi- og planudvalget indstiller, at kommunens korrektionsreserve øges fra 15% til 30%, og at eventuelle ændringer i kommunernes bidrag til IS hovedstadens letbane først justeres, hvis det bliver nødvendigt. Niels Bohr. Ja, tak. Nu er jeg meget langt fra at være økonomiprofessor, men der er nogle enkelte tal, der sådan ligesom stikker lidt ud, synes jeg. Det er jo begrædeligt en proces, vi er i gang med hen imod en eventuel beslutning om denne her letbane, som efter 10 års diskussion jo stadigvæk ikke er vedtaget. Hvor er vi dog dårlige til at tage store beslutninger af det her lille land, men det kan så være, hvad der er ved. Nej, det jeg undrer mig over, det er altså en korrektion på 30%. Jeg mener, i mange år har man sagt på almindelige anlægsudgifter, at man kunne sætte 10% af til uforudsete udgifter og sådan nogle ting der. Og jeg synes, at de der procentsatser, også på andre projekter end det her, der er margen blevet meget bredere. Hvis jeg var entreprenør, så ville jeg sidde og kigge interesseret på det her side. Nå, kan man gå så langt uden at på byggerier i det hele taget, når man har sådan en stor margen at løbe på. Men det skal jeg ikke gøre mig klog på. Det, der undrer mig, der er hovedstadens letbane op til at låne sin rente på 4,63. Altså, det ligner jo et kviklån nede i Bilka med den rentesats der. Hvorfor er de nødt til det? Det er et spørgsmål, jeg forstår det ikke. Nej, men det er undskyld. Er du færdig? For det gør de jo heller ikke. Nej, det gør de heller ikke. Nej. De vil, når der skal optages lånet, det er jo ikke optaget endnu, så bliver det til dagens rente, og det bliver 2-3% måske, men det bliver ikke 4,63%. Og det er alene det korrigerer jo for den reserve, som skal betales, som skal stilles ekstra. Det er jo sådan set det, der er hele ideen i det. Det er muligt. Men det er i hvert fald det, der ligger i det. Ja, i projektet, men projektet skal jo ud i en... Når du optager et lån, så går jo udbud for at optage det lån, så tager man jo den rente, der kommer ud af det, og den er betydeligt lavere. Det er også for at have reserve inde i projektet. Ja. Men det er jo så det, der er vilkårene, når man har sådan et projekt, som skal forhandles med Folketinget. Regionen også, men regionen skal jo gøre det samme som kommunerne, afsætte den ekstra reserve.
og så staten kan gå ind for projektet og stå som garant. Staten yder jo, at de 5,3 milliarder skal staten yde 1,5 milliard i tilskud. Resten, og det er det meste, betales af region og kommuner. Lennart Nielsen. Men først og fremmest så kan vi fra venstre side jo glæde os over, at det endelig er lykkes at få vedtaget anlægsloven i Folketinget, der nu gør, at med de udbud, der kan komme, at vi kan få sat det her projekt i gang. Og vi er fra venstre side også lidt ærgerlige over, at den problematik, der jo rent faktisk var kommet i forbindelse med, at vi i 6-7 år grundigt har siddet ude i de forskellige byråd og diskuteret den her sag her, sådan 5 minutter i 12, kunne nærmest få spændt ben for den afgørelse, den beslutning, vi har taget, på grund af, at der sidder nogle personer, som vil letbanen dårligt. Det er jo påstande, som personer er kommet med, som i bund og grund jo er havlet til jorden, både af den virksomhed, som han tidligere repræsenteret, men også har virket helt grundløst. Så kan jeg sådan set godt glæde mig over, at man fra statens side går ind og siger, at nu skal vi bare sikre, at vi kan holde os inde på det her, og så øger man de procentsatser. Og det kan vi fuldt tilslutte os. Vi kan bare se i sidste måned, hvor vi tilsluttede os en renovering af vores svømmehal, der har vi sørget med også lagt en procentsats ind, som budgettet kan. Og det er jo sådan, tingene er, fordi tingene forandres. Og så er jeg jo også glad for, at renten netop er faldet i forhold til det, som var udgangspunktet for 6-7 år siden. Og det er jo det, der begunstiger systemet og tingene nu. Så fra venstre side, så kan vi tilslutte os det her. Tak for det. Mange tak. Og der er der glæde over det, det viste sig også, da Folketinget havde vedtaget det for ikke så mange dage siden, at alle er glade for, at nu kan man virkelig arbejde videre med det og få den konkretisering i form af udbuddet, som der har været ventet så længe på. Tak for det. Så er der sag nummer 138. Det er en lidt spøjs sag, men der kom der lidt ud af den. Ansøgning om frikommuneforsøg. På temamødet den 5. april 2016 blev byrådet præsenteret for det nye frikommuneforsøg og kriterierne for at deltage heri. Med frikommuneforsøg 16-19 er der krav om, at kommunerne skal ansøge i netværk af maks. 6 kommuner. Det er derfor ikke muligt for Ishøj Kommune at ansøge alene. Og frikommunenetværk, vi har derfor været i kontakt med de 10 kommuner, der har oplyst, at de også ønskede at indgå i et frikommunenetværk vedrørende beskæftigelse og eller sundhed. Og det har været gjort energisk for rundt omkring i landet at se, om der var nogen, der ville samarbejde med os. Emner i ansøgningen kunne være bonusordning for virksomheder, der ansætter langtidsledige kontanthjælpsmodtagere, rimelighedskrav, en borger, en plan og så en nytteindsats specielt. Og frist for ansøgningen er den 1. juni 2016, det vil sige, at vi foreløbig har sendt det ind. Ishøj og Vandensbæk kommuner indgik i maj aftale med Greve Kommune om at danne frikommunenetværk på beskæftigelsesområdet. Greve Kommunes økonomi- og planudvalg valgte den 25. maj at trække deres deltagelse tilbage. Ishøj og Vandensbæk udarbejdede derfor en ansøgning omhandlende en borger, en plan. Samtidig indsendte borgmestrene for Ishøj og Vandensbæk fælles brev til Social- og Indrigsministeren om problematikken vedrørende de rammer, som er sat op for ansøgningsprocessen, samt anmodning om, at ministeren vurderer muligheden for, at Ishøj og Vandensbæk kobles på et etableret netværk. Og det gejer sig jo om beskæftigelsesområdet. Skal lige sige, Greve meddelte jo som begrundelse for ikke at ville være med, selvom de først havde sagt det, at de vil koncentrere deres indsats om flygtninge. Dem har vi så ikke nogen af i Ishøj. Så vi koncentrerer indsatsen om beskæftigelsen, hvor vi også har de store problemer. Efter indsendelse af ansøgning fra Ishøj og Vandensbæk, så modtog vi et ønske fra Varde Kommune om at indgå heri. Det endte i frikommunenetværk vedrørende en borger, en plan, består således efter aftale med Social- og Indrigsministeriet af Ishøj, Vandensbæk og Varde Kommune. Ishøj og Vandensbæk fastholder henvendelsen til Social- og Indrigsministeren om de problematikker, rammerne for frikommune 16-19 har udgjort i ansøgningsprocessen. Og brev til Social- og Indrigsministerens ansøgning vedrørende en borger, en plan for Ishøj, Vandensbæk og Varde Kommuner, samt
oversigt over samtlige frikommuneansøgninger og netværk er vedhæftet. Økonomi- og planudvalget godkender, at Ishøj Kommunes deltagelse i ansøgning om frikommuneforsøg 2016-19 godkender den, og at borgmesteren bemyndiges til at indsende ansøgning inden 1. juni. Det er så sket. Og jeg skal lige sige, når det drejer sig om beskæftigelsesområdet her, så er det jo en borger, en plan, så er det jo fordi, er man ledig og går til jobcenter, som ligger i Vallensbæk Kommune, det fælles jobcenter, så skal der udredes en eller flere ting selvfølgelig, men hele ydelsesdelen, de ydelser, man kan få udbetalt som borger, hvis man er Ishøj-borger, finder jo så stadig i Ishøj. Og det ville være mere fornuftigt at se sagen i en sammenhæng, så borgeren kan få en helhed, en helhedsplan, og samtidig få løst sit problem en gang for alle, uden at skulle fra den ene kommune til den anden. I og sig vil alle synes, at det er jo ganske fornuftigt at gøre sådan, men sådan har det altså ikke været. Og det er det, vi ansøger om, at vi kan få den større sammenhæng og helhed ind i den plan. Det er jo det, vi kan sige om det, kan man sige. Varde er så koblet på grund af beskæftigelsesdelen, og jeg håber da dog, at det så kan blive til noget. Så kan man sige, ja, så det er jo ministeriet, indrigs- og socialministeriet, der afgør, hvem der kommer med og ikke med. Men vi har så i vores brev, som Henrik Rasmussen, borgmester i Vallensbæk, og jeg har skrevet til ministeren, måtte gøre opmærksom på, at vi mener ikke, og synes heller ikke, det vil være berettiget bare at lægge den til side, fordi vi har de specielle problemer med et forpligtende samarbejde, som skaber de områder og manglende helhedsplanlægning. Det er ikke, fordi nogen har ond hensigt, det er bare sådan, så det er, når det er to kommuner i et forpligtende samarbejde, at det bør der ses på den måde fra ministeriets side og fra ministerens side, således at man kan lave en forsøgsordning, således at man kan lave et frikommuneforsøg her. Det er sådan set det, det drejer sig om. Niels Bohr. Vi har jo under tiden i det her byråd haft en ret så hård retorik vedrørende jobcenters virke i Vallensbæk. Men vi er da meget glade for, at vi nu måske skal vende os til en ny forkortelse. VIV, Vallensbæk Ishøj Varde. En VIV går vi nu forhåbentlig ind i. Det bliver spændende, fordi Vardes forudsætninger, den modere og befolkningssammensætning, demografi osv., er jo helt anderledes end vores. Og det kan måske give anledning til, i sådan en fri kommuneforsøg, at der pludselig viser sig nye veje, som har været, som vi ikke har vidst noget om. Men der er jo stadigvæk det bagvedliggende monster af en lovgivning. Jeg har nogle gange sagt, der var over 20.000 sider vedrørende beskæftigelseslovgivning med meget mere. Det passer ikke. Nu er der 23.000. Det oplyser KL forleden dag. Og i lovkompleks med over 80 målgrupper, er det jo uoverskueligt. Og det er stadigvæk sådan, det er stadigvæk KL, jeg sidder papir med her, at 45 minutter af hver time, en sagsbehandler arbejder i jobcenter, bruger de på et administrativt formål, i stedet for at have tid til at tale med dem, det egentlig handler om. Men vi vil meget nøje følge det her, og krydser fingre for, at der viser sig nogle andre muligheder i opgaveløsningen. Men lovgivningen kan man jo ikke ændre på et frikommuneforsøg. Nu er der sådan, der også skal være jobs jo til alle de mennesker, man prøver at gøre bare jobparate i jobcenter. Og jeg må sige, at jeg blev lidt bedrøvet forleden dag, da jeg så jobvæksten i Ishøj. Gennem landsgennemsnitlig jobvækst de sidste par år har været 3%. Og alle vores omegnskommuner her, omliggende kommuner, har jobvækst. Vi har reduceret, vi har en jobvækst på minus en halv. Det er ikke meget, men der er ligesom en trend, som vi i vores kommune ikke har kunne følge med på. I kan selv gå hjem og kigge tallene på altinget. Vi ligger der som et lille, på kortet, rødt hul, omgivet af grønne kommuner, og de har altså haft jobvækst. Specielt Greve har været gode. Vi er minus. Jeg håber, at Venters Mindeudstykning kan lave helt om på det. Tak. Det håber vi alle, ja. Lennart Nielsen. Jeg synes jo lige nøjagtigt, det sidste, som Niels Bohr er fat i, det er, at jobvæksten i så, den er negativ. Den er faktisk
ikke eksisterende. Og det gør det jo endnu mere presserende, kan man sige, at vi kan få lov til at komme med i et frikommuneforsøg, hvor vi kan prøve nogle andre muligheder af. Man kan så frygte, at de fremtidige jobsamtaler for vores ledige kommer til at foregå i Varde. Men spørg til side, det gør den jo ikke. Men jeg er glad for, at Vandsbæk også er villige til, fordi det har jo ligesom været en betingelse for, at det har udgået lade sig gøre. Det er, at Vandsbæk sådan set også accepterer, at vi er nødt til at gøre noget på beskæftigelsesområdet og omkring Ishøjsborg. Og det bliver ikke udviklingen i Vinters Minde, der kan redde i det her. Det er en langt større indsats. Det er en indsats, som vi skal gå i gang med, og jeg håber på, at vi lige er frikommuneforsøget, som vi kan blive en del af, vil jeg håbe, kan være med til at skabe ny vækst, også for Ishøjsborg. Fordi det er simpelthen tiltrængt. Og vi har jo for et par måneder siden tilsluttet os omkring en chaufføruddannelse. Ja. Og vi må have nogle flere tiltag af den type indover, så vores borgere kan blive klar arbejdsmarkedsparate. Jamen, det er meget enig i. Altså, på beskæftigelsesområdet hos os gælder det om at hele tiden at få nogle projekter i gang, som vi må tage initiativ til, og som også bliver støttet i jobcenteret. Det tror jeg, sådan er det også sat på skinner efterhånden, og heldigvis for det. Så det er ikke så pessimistisk mere. Merete Amtissen? Jamen, i den socialdemokratiske gruppe, der venter vi også spændt på tilbagemeldingerne på vores ansøgning om frikommuneforsøg. Vi havde gerne set, at vi var gået videre, at vi også havde haft lejlighed til at være med i nogle frikommuneforsøg på sundhedsområdet, hvor vi også er vældig presset, men der har vi ikke rigtig fundet nogen, der har ville lege med os. Det kan man jo undre sig over, fordi vi havde mange gode idéer til forsøg, der kunne udvikles på det, men det har ikke været muligt, så nu krydser vi fingre for, at vi bliver godkendt i forhold til det her frikommuneforsøg på beskæftigelsesområdet, og håber, at der er flere kommuner, der kan komme med i det spinkle netværk, som vi lige nu har dannet med Vandensbæk og Varde. Ja, det kan vi håbe på. Jeg tror det sådan set også, men vi må væbne os lidt med tålmodighed. Ole Vedel? Som udgangspunkt, så tror jeg egentlig ikke på nemme løsninger, for hvis der var nogle nemme løsninger, så var der nok nogen, der havde foreslået dem, og det var gennemført, og så var problemet der ikke mere. Så selvfølgelig skal vi jo tage hånd om det problem, vi har, der hedder for høj ledighed, og når vi ligefrem har, ifølge Niels, faldende beskæftigelse, ja, det er jo minus jobvækst, så er det jo ikke særlig rart at sidde og høre på, og selvfølgelig skal vi gøre noget. Og et hvert tiltag, der kan gøre det enklere at være borger, og måske at der er nogle ansatte i jobcenteret i kommunen, der skal bruge mindre på at koste folk rundt fra det ene sted til det andet, og mere på det egentlig handler om, nemlig at få folk til at være selvforsørgende, jo bedre er det. Så lad os da endelig komme i gang og følge det forsøg tæt og se, om det er noget, der fungerer. Ja. Ole Bækman. Ja, der er jo ingen tvivl om, når man hører de her sådan faldende kommentarer, så vil jeg lige knytte en kommentar til Niels Borgs indlæg. Det er jo fuldstændig en syg kultur, at man har et område, der skal reguleres med 123.000 siders lovgivning og vejledninger. Det siger sig selv, at der bliver brugt rigtig, rigtig meget sagsbehandlingstid på at leve op til de her sådan mange evalueringer og jobsamtaler og rapporteringer, der skal foregå. Det er noget af det, man er nødt til. Det tror jeg faktisk også, at man i både Folketinget og i regeringen er meget opmærksom på. Men at vi har minus jobvækst, det er jo ikke noget ukendt for vores kommune. Det er jo generelt for Danmark. Altså vores Danmark ligger jo fuldstændig tåbeligt i placeringen, når vi taler om produktivitet. Altså vi skal producere mere. Vi skal finde løsninger, der gør, at Danmark kan komme ud og øge sin produktivitet, og dermed også få øget de job, der er mulighed for at få. Jeg er glad for, at vi har anført i vores indstilling til ministeren, at vi eventuelt kan kobles på etableret netværk, både inden for beskæftigelsesområdet, men også for lige at drage en pendant til det med Merete Amtissen serie, så håber jeg også, at ministeren er opmærksom på, at vi er interesseret i, hvis der er nogle netværk inden for sundhedsområdet, der er vi selvfølgelig også villige til at koble os på, hvis der er noget, vi føler, at der kunne være til fordel for Ishøj Kommune. Og det synes jeg egentlig, at vi skal prøve at gøre en indsats for at meddele. Det er jo ikke kun beskæftigelsesområdet, at vi har nævnt, at vi ønsker os koblet på et etableret netværk. Nu er Varde kommet med. Det er beklageligt, at Greve trækker sig af forskellige årsager. Det er jo ikke kun flytninger, har jeg hørt.
der var andre ting også, der var årsag. Men alt andet lige, så må man respektere de enkelte kommuners selvstændighed på det her område. Men jeg synes, man skal være opmærksom på, at hvis der kommer noget, nu bliver de behandlet, alle de ansøgninger, der kommer ind, og hvis der viser sig, at der er noget, også på sundhedsområdet, så skal vi være straks værter og så sige, at det er vi sgu klar til at hoppe på, hvis vi føler, at der er noget i det, fordi jeg er meget enig i, at vi kan have noget der at byde på. Vi er den kommune, der har det næsthøjeste socioøkonomiske indeks i landet, så vi har nogle erfaringer, vi har også mange udgifter dertil, men det betyder jo, at vi netop forsøger at prøve nogle ting, og det kunne jo godt være, ligesom det var det, de påpeger her, at de har ikke de samme karakteristika på beskæftigelsesområdet, som Ishøj og Vallensbæk har, så vidt angår ledighedstal, men de har i hvert fald mulighed for at holde fokus på en helhedsorienteret indsats, og det kunne jo være, at de havde noget, som vi godt kunne bruge, og det hilser vi da selvfølgelig velkommen i det her sådan frikommuneforsøg, som forhåbentlig nu kommer til at fungere rigtig godt. Tak. Tak. Ikke flere bemærkninger. Poul Jørgensen? Ja, værsgo. Du har ikke trykket, men nu ved nok, jeg... Hårdt nok. Nu ved jeg det. Værsgo. Ja, men Dansk Folkeparti, vi hilser jo også det med frikommuneforsøgene hjertelig velkommen. Det gør vi da. Og særligt i de her år, hvor det er, at man siger, at kommunernes selvstændighed bliver mere og mere indskrænket inden for decentral side, ingen, uanset hvad regeringen der er, så bliver kommunerne mere og mere indskrænket i deres rådighed. Så vi vil da håbe, at det forsøg her, man siger med frikommuner og de perspektiver, der ligger i det, at det faktisk vil være det retningsgivende, kan man sige, fremover, at det er jo de frihedsgrader, som kommunerne skal have. Det er simpelthen det, det drejer sig om. Fordi det er herude, at det sneer, for at sige det på den måde, det er herude, vi skal løse problemerne. Overordnet inden for regeringsmagt eller folketing, det er, at de afstikker nogle midler eller nogle forordninger, men det er også herude, der skal have dem til at træde i kraft og få det bedst muligt ud af dem. Så er der selvfølgelig sådan noget som med, om vi skal indlede samarbejde med Varde Kommune. Det ligger godt nok lidt langt væk. Det kan godt være, at det vil sige ingen ministeriet, at perspektivet vedrørende med, at man kan udveksle på computer og alt muligt andet, det er ganske udmærket. Men den lidt mere nære kontakt, det vil måske nok være hensigtsmæssigt. Fordi når man ser på titler vedrørende frikommuneansøgningerne, så har det jo et bredt spektrum. Der er noget med en kommune, nu vil jeg ikke nævne den, det er med henkastning og affald, jeg ved ikke, altså det må være primært for dem. Og så er der adgang til registrering i digitale kirkebog, ikke? Altså det er jo sådan nogle titler, kan man sige, at man kan give af sin frikommuneansøgning. Men det er, som vi, som Dansk Folkeparti, vi går ind for, det er som sagt, at vi skal have så stor udstrækning af frikommuneforsøgene som overhovedet muligt. Og det skal dække bredt, og det skal være inden for alle områder. Undervisning og planlovning og alt muligt skal vi have en stor indflydelse på. Og det er jo noget, som vi har efterlyst i hvert fald igennem mange år. Så vi ser frem til, at det er, at vi får en rigtig frikommune løsning vedrørende med Vallensbæk, Ishøj og så eventuelt Varde eller en anden kommune, som vi måske i den sidste ende skal søge kontakt til, fordi Varde ligger jo altså et godt stykke over og vi er nærheden af Esbjerg. Ja, tak. Mange tak. Ikke flere bemærkninger. Så fastholder vi jo, vi har jo sendt den ind, men det kan vi jo så bekræfte, og vi håber at komme med. Vi skal nok følge den til dørs, ingen tvivl om det, således at vi også kommer med i frikommuneforsøg. Det er jo på beskæftigelsesområdet særdeles vigtigt, at vi kommer med. Tak for det. Vi godtager økonomi- og planudvalgets indstilling. Så kommer sag nummer 139. Valg af fremtidsstrategi for Ishøj Fællesantenne. Aftalen med UC om drift af Ishøj Fællesantenne udløber i foråret 2017, hvorfor fremtidsstrategi for Ishøj Fællesantenne skal besluttes. Koncessionsaftalen mellem Ishøj Fællesantenne og UC udløber den 31. marts 2017. På byrådets budgetseminar blev byrådsmedlemmerne oplyst om markedet for tv og internet, samt tre relevante modeller for valg af fremtidig strategi, fortsætte lejeaftale med en indholdsleverandør, at indgå en ny lejeaftale med flere indholdsleverandører, eller tre at sælge hele nettet. Der blev vist en række slides om disse modeller.
og rådgiver anbefaler, at Ishøj Kommune vælger med del 2, fordi den sikrer fremtidig sikkerhed for digital infrastruktur for alle borgere og virksomheder, og at kommunen har mulighed for at påvirke udviklingen. Den forventes at skaffe borgeren den mest fleksible og billigste løsning af både internet og tv, og der på nuværende tidspunkt ikke findes et frit marked i forbindelse med eventuelt salg. Det kan eventuelt komme på tale senere. Økonomi- og planudvalget indstiller, at der besluttes en strategi for Ishøj Fællesantenne om at indgå en ny lejeaftale med flere indholdsleverandører, det man kalder model 2, og der udarbejdes et udbudsmateriale efter det princip. Og jeg er glad for den store opbakning til det. Det har jo vist sig også for de oplæg for vores rådgiver, var særdeles fremragende, og også viser, at det er det, vi skal gøre. Det, der så ligger i det, det er, som mange borgere jo også har sagt til Ishøj Kommune, at de vil have større frihedsvalg i valg af tv. De store pakkeløsninger, som man er bundet op af i dag, og ikke ser en tredjedel af det, skal man jo så betale for. Dem vil vi gerne frigøres for, således at grundpakken skal være så lille som muligt, og så skal man have mulighed for at tilkøbe det, man vil. Jeg er godt klar over, at det stadigvæk er i nogle mindre pakker, men det skal ikke være en stor mellempakke og en stor fuldpakke, som det er i dag. Og det er meget dyre tilbud, som man skal betale fra UC. Det er det, vi gerne vil se, at vi kan komme ud af. Det kræver selvfølgelig, at der er nogen, der byder ind på det, men der vil jo være nogen, der byder ind på markedet, og vi skal lave et udbudsmateriale, som tager højde for, at folk får større valgmuligheder i deres løsninger på de kanaler, de vil se. Det giver os også mulighed for, bare forestil jer, at mange mennesker så siger, jamen så køber jeg mere eller mindre kun de pakker, eller de løsninger, som jeg har lyst til at se, med de begrænsninger, der selvfølgelig kan ligge i det. Og det giver os det mulighed for at få mere plads på internettet, på bredbåndet, og det er nødvendigt, fordi alt kører ind på bredbåndet fremover. Derfor skal vi have en større kapacitet på bredbåndet under alle omstændigheder. Alle løsninger er jo snart digitale, når man henvender sig til en kommune, og det bliver jo ikke mindre gennem årene, og det kræver, at der er plads på de netværk, man har. Alt det har vi jo i tankerne, at det skal fungere på en tilfredsstillende måde, og derfor kommer udbuddet jo til at se lidt anderledes ud, end det, I hidtil har kendt. Det vil vi forsøge på, om det kan lade sig gøre. Og det er så det, der er den, hidtil i hvert fald i Danmark, den bedste mulighed for at tilnærme sig noget større frit valg på det her område. Det er det, det går ud på. Lennart Nielsen. Puha, en sag. Det er jo rigtigt, som borgmesteren siger, at vi på byrådsseminaret havde en gennemgang. Og jeg tror, vi alle sammen sad med en lille klump i halsen, da vi ligesom skulle høre, hvordan tingenes tilstand på vores fællesantenne egentlig var. Og vi åndede nok lidt lettet op, da vi alle sammen forstod, at det fællesantenneanlæg, som vi har drevet, ikke mindst de sidste 8 år, ved hjælp af den aftale, som vi har på nuværende tidspunkt, så har vi et fællesantenneanlæg, som er i god stand, som kan klare de næste 10-12 års udvikling inde for de her muligheder. Men det er klart også, som borgmesteren siger, at grundparker, mellemparker og den store pakke, det er nok ting, som vi ikke kommer til at opleve mere. Vi kommer til at opleve en langt større fritvalg. Borgerne, vi kan selv vælge, hvilken kanaler vi kan se. Grundparken kan pludselig blive den grundpakke, man ikke selv ønsker, og det er i hvert fald helt i min ånd, det er, at man kan vælge nøjagtigt den kanal, man har lyst til, og betale for det, man har lyst til. Ud over det, så giver det så mulighed for, at vi også kan øge hastigheden på vores internet. Det er både til gavn for borgerne, det er til gavn for virksomhederne, og det er så også til gavn for de nye muligheder for at se fjernsyn, som jo er kommet ved, at man ser streamet tv. Hvis vi skal tilbyde borgerne at kunne se streamet tv i en ordentlig hastighed, så skal vi gå den vej. Vi skal have færre programmer fastlagt i nettet og systemet, og så vil det åbne op. Og det vil så sige, at vi kan nu gå i udbud med 1, 2, 3 udbydere og tv-kanaler, og faktisk det samme jo til gavn for alle os borgere i Ishøj, også på internettet. Fordi de sidste 8 år har internetløsningen jo sådan set ikke været
i fri konkurrence. Der har vi måttet tage den løsning, som vores udbyder har tilbudt, medmindre man har lavet sit eget netværk derhjemme. Så fra venstre side, så ønsker vi alt muligt held og lykke med, at vi får lavet et godt udbud til model 2, får givet borgerne langt flere muligheder, en måneds opsigelse så ud af programmerne. Det vil være ønskeligt, korrekte fakturer og alt sådan nogle ting. Men lad os nu se, om den, vi har i dag, er den værste på markedet. Fordi jeg tror, vi får 2-3 udbydere på det her sådan, programmer, og det gør vi også på internet. Og så kan vi frit vælge. Så det ser vi frem til. Ja, tak. Så er det Ole Vedel. Ja, det er sådan set lidt i samme spor som Lennart, at det var da unægteligt noget af en dejlig ting at få at vide, at vi havde et fornuftigt anlæg, fordi hvis man har fulgt med i sydkysten, i vores ishøj, og hvor fællesantennen ellers har været debatteret i rigt mål, skulle jeg hilse at sige, så har man jo haft et indtryk af, at der stort set ingenting er sket siden af den store parabol blev pillet ned op fra toppen af højhuset her. Og det er jo dejligt at få at vide, at jamen, sådan er virkeligheden altså bare slet ikke, at vi har et velvedligeholdt anlæg, som sagtens kan køre en række år frem endnu. Og så kommer vi til det næste, at vi synes alle sammen, at vi har et for dyrt tv-udbud. Det er jo fordi, der er jo næsten monopol på det område. Der er nogle ganske få store udbydere, og kan man få dem til at konkurrere mod hinanden, som jo er en mulighed, ja, så vil vi jo have en mulighed for at få bragt prisen på tv-kanalerne ned. Og næste udfordring er jo så, jamen har vi hastighed nok på vores internet, og hvis ikke vi har, hvordan får vi så det? Og så skal der arbejdes på det, også uden at det kommer til at koste en gevaldig formue for vores borgere. Så det var ganske opløftet, at jeg tog hjem fra vores byrådsseminar, og derfor kan sige, jamen, jeg synes, det er den helt rigtige beslutning, der bliver lagt op til, at vi træffer i dag, at vi beholder vores antenneanlæg, så det er os, der styrer, hvordan det skal være, og vi får nogen til at lægge nogle programmer på, som de så kan få lov til at konkurrere mod hinanden om, hvor dyre eller billige de skal være. Ja, tak, Ole. Så er det Annelise Madsen. Tak. Ja, vi var jo virkelig opløftet på vores seminar, da vi hørte, at det var sådan et fantastisk anlæg, vi har. Og stolte over, at vi som den eneste kommune har et anlæg af denne her karat. Fordi at vi nåede at få det i værk, egentlig som forsøgsbasis, før at man ligesom gik ud og sagde, at det ville være konkurrenceforvridende, så havde Ishøj et anlæg at køre med. Og derfor var vi jo banebrydende på det her. Og at det anlæg nu stadig er så godt, fordi det er blevet vedligeholdt af den tidligere udbyder, vi havde i sidste aftale, så er det virkelig noget, vi kan bygge på mange år frem. Og det, jeg tænker, at vi skal have i for øje, når vi nu så går ud og siger, hvem vil gerne byde ind på det her, det er, at vi skal have så billigt tv for alle de kanaler, som vi alle sammen alligevel betaler licens til, sådan så alle familier, uanset indkomst, har råd til at have tv. Og så billigt internet, så alle skolebørn, de har mulighed for at have en rimelig hastighed på deres net, uanset om mor og far, om der kun er én forælder, og om man er arbejdsløs, eller hvordan det lige er. Så på den måde, så har vi et kæmpe ansvar for fortsat at kunne løfte denne her opgave, sådan at alle borgere kan være med på denne her bølge med god internetforbindelse. Altså, hvis vi snakker om, at der faktisk er mange borgere, der stadig ikke bruger deres post fra det offentlige hen over internettet, så det er jo i hvert fald også en af de incitamenter, der er for at blive ved med at have det med en også billigere løsning end den, der ligger i dag. Så jeg ser meget frem til, at det her det bliver måske billigere end i dag, i hvert fald på internetsiden, og at det ikke bliver væsentligt dyrere på tv-siden. Men nu må vi jo se, om konkurrencen kan presse en pris ned for de kanaler, vi kalder public service. Ja, det er spændende. Poul Jørgensen. Ja, tak.
Ja, på det pågældende, som er omtalt flere gange, byrådets seminar, vi var oppe på, der var der bred enighed og opbakning til den fremlæggelse, vi fik, hvilke løsninger at det var, der ville bedst være for Ishøjs borgere. Det, som Annelise Madsen er lidt inde på, det vil jeg faktisk lige følge lidt op på, fordi der kan vi hen ad vejen godt være ret enige, at det drejer sig om, at en meget stor procentdel af Ishøjs tv-kikkere, de har kun grundpakken. Og det er jo simpelthen af økonomiske årsager. Sådan er det bare. Det må vi erkende. Og den fremtidige strategi, set fra vores side, det må jo være, at det skal man simpelthen varetage de interesser. At uanset hvad det er af aftaler, man laver med udbyder eller noget andet, så skal det være sådan, at det er, at det er en rimelig økonomisk, kan man sige, force majeure eller noget andet, for Ishøj borgere af hvilken som helst kategori at kunne gå ind og følge med i hverdagen. Det vil sige, at vi skal have nogle nordiske kanaler, vi skal selvfølgelig have de danske, men vi skal også have TV Ishøj. Det er ret rammende. Jeg har engang ladet mig fortælle, at der er flere, der ser TV Ishøj end TV Løje. Jeg ved ikke, om at det kan underbygges ved en seerundersøgelse, men at det har jeg engang fået påduttet, at sådan er det, og det kan da kun glæde mig. Det kan da kun glæde mig. Og det kan da så være, at det indebærer, at vi får en bedre dækningsgrad, kan man sige, af TV Ishøj. At det går mere ud i de lokale samfund, som vi har her, og profilerer sig, kan man sige, over for Ishøjs borgere og tager nogle emner og alt muligt andet op. Men som sagt, det drejer sig om, det er, at vi skal være opmærksom på, at som sagt, der er mange Ishøj-borgere, der nøjes i dag med grundpakken. Det er ret dyrt efterhånden at have alle pakkerne. Jeg har ladet mig fortælle, jeg kører ikke på selv, jeg har sgu andre beskæftiget mig med. Men sådan 5.000 kroner om året, hvis man skal have det hele med hjem. Og det synes jeg godt nok er noget at spille af sin ungdom og sidde og glo på sådan noget til 5.000 kroner. Men det kan man så vurdere ud fra de opsættelser, man har af tingene. Men vi ser i hvert fald frem til, at vi får en ordentlig og en god løsning på det her. Ja, tak. Ja, tak. Lennart igen. Ja, jeg kan jo ikke lade være. Hvad skal vi dog med de pakker? Lad dog folk selv vælge, hvad de vil se. TV Ishøj ligger... Ishøj Kommune har sin egen internetkanal, hvor alle programmer, alt ligger tilgængeligt. Man kan se det, når man vil. Det eneste, det sådan set kræver, det er, at man har en internetforbindelse. Og det er jo det, som jo også der er det primære af det her. Det er, lad os nu få noget internet, der bliver hurtigt nok, så den kvalitet, vi får igennem vores kommuneanlæg, kan vise det her. Fordi det er den måde, kanalerne kommer på. Og så må vi lade alt det med grundpakker selv vælge. Om folk vil se TV2 Charlie, eller de vil se det ene eller det andet, det kan vi altså selv afgøre. Man kan købe nøjagtigt det, man vil. Ja. Er der flere? Annelise igen. Bare lige en kort kommentar til Lennart. Jeg sidder ikke og plæderer for, at man skal beholde noget, der ligner grundpakken i dag. Jeg siger bare, at vi skal sørge for, at der kommer en pris, uanset hvordan det så bliver sendt og kan ses. At der skal være en pris, sådan så public service kanaler og en rimelig hastighed på internet kan være til at betale. Og så kan det godt være, at andre kanaler skal koste mere. Det er kun det, jeg snakker om. Prisen, sådan så almindelige borgere og også dem, der har allermindst, stadig har mulighed for at tilbyde deres unger internet og tv. Ja, nu er det slået fast i hvert fald. Ikke flere bemærkninger, men altså det betyder, at vi vedtager økonomi- og planudvalgets indstilling, og vi går i gang med vores rådgiver for at lave det udbudsmateriale, som vi snart skal skynde os lidt med, men vi når det nok. Og så er vi jo spændt på det udbud, der så kommer efterfølgende. Tak for det. Så har vi sag nummer 140. Strandparken regnskab 15 og budget 17. Driftsåret 15 har været unormalt i det, der skulle ske udbetaling til Københavns og Frederiksberg kommuner på 4,7 millioner. For endelig afregning af deres udtrædende af Strandparken IS. Og finansiering af dette blev foretaget med ekstra indbetaling fra interessenterne og frie midler samt besparelser i driften. Ellers udviser driftsregnskabet et mindre forbrug på 202.000, og til sammenligning er der mere forbrug på minus 216.000 i 14, og budgettet for 17 er fremskrevet med 1,7% og følger den normale drift for Strandparken. Og de er godkendt regnskabet af interessenterne i Strandparken IS, og der henvises til regnskabet og revisionsprotokollat samt vedlagte budget 17.
I budget 17 udgør Ishøj Kommunes andel af det samlede budget 2,1 millioner, som indarbejdes i kommunens budgetforslag. Og økonomi- og planudvalget vedtager, at regnskabet for 15 og budget 17 for Strandparken IS godkendes. Ole Bækman. Ja, det er jo selvfølgelig ærgerligt, at både København og Frederiksberg kommuner har valgt at trække sig ud af det her sådan, samarbejde vedrørende Strandparken. Og det kan man også se på vores bidrag til Strandparkens budget. Og det er selvfølgelig blevet tilsvarende forhøjet, på grund af, at der er færre interessenter i samarbejdet. Det ufagtet, så vil de jo stadigvæk benytte vores strandpark for deres borgere, så de kunne jo godt have valgt at blive i samarbejdet. Vi har lige i dag drøftet lidt Ishøj planstrategi fra 2015 til 2027, og der var strandparken jo et eklatant emne, som man skal prøve at have nogle visioner for. Nu ved jeg, at borgmesteren sidder som vores repræsentant i Strandparken. Har man drøftet i Strandparkens bestyrelse, hvad man rent faktisk vil gøre, som vi kan leve op til vores planstrategi? Og er der enighed om det med de andre interessentkommuner i Strandparkens bestyrelse, at det er den vej, man vil med Strandparken, så den bliver attraktiv, og man fortsat kan bevare de antal kommuner, der pt. Er med i det her sådan, samarbejde? Således at vi ikke kommer til at se et forhøjet kontingent og en manglende udvikling af Strandparkens faciliteter? Det bliver meget let at svare på. Altså, næste møde skulle jeg her i juni måned, som ganske vist havde sammenfald med folkemødet, skulle netop have diskuteret det her planstrategioplæg. Men da der kom afbud for Greve og Vandensbæk, så har vi ventet med den diskussion til efter sommerferien, så vi tager et specielt møde omkring hele visionerne og planstrategien også for Strandparkens område, men den skulle have fundet sted her i sommer, men det må lige vente til efter sommerferien, men det er altså planlagt. Tak. Og måske skal jeg for en ordens skyld sige, altså det, fordi Strandparkens budget og regnskab bliver jo forfulgt hele tiden af uheld. Altså, vi måtte betale de her mange, mange millioner tilbage til København og Frederiksberg. Og ikke på grund af en forureningssag i forbindelse med Arkens udvidelse, så er Strandparken jo også mødt af et krav om at betale i hvert fald 1 million til oprensning af forurening. Måske 2, hvis det kommer til en retssag, det håber jeg ikke. Så alle de ting er jo en af de ting, der sætter mange projekter tilbage. Ikke forhindrende, fordi der er kommet ekstra indbetalinger. Så det er jo sådan noget, der skal overstås, inden det kan køre på fuld kraft igen. Men vi godkender Poul Jørgensen. Nej. Ja, nu sidder borgmesteren jo som formand i Strandparken og i bestyrelsen. Og så vil jeg så forhøre mig om, at eftersom Københavns Kommune og Frederiksberg Kommune er trådt ud, og skulle have nogle pæne beløber tilbage og alt det der. Om man fra Strandparkens bestyrelse har gjort nogle foranstaltninger vedrørende med for udvide, kan man godt sige, den bidragskreds, som nu har ledet en reducering af 2 kommuner. Jeg tænker for eksempel på Glostrup Kommune. Hvorfor ikke det min gamle kommune der? Vi kunne godt lide at gå i stranden dengang herude. Selv da det er, at vi skulle være ud til Knate for at komme ud til Sandøerne. Men det kunne jo tænkes, at de ville være med og spytte lidt i kassen. Efter hvad jeg umiddelbart kan tage her, så bidrager vi med 1.350.000 eller sådan noget lignende om året. Og det kunne da være tilsvarende, hvis det var, at Glostrup Kommune for eksempel kom ned på noget af det samme beløb. Så for at forbedre økonomien, kan man sige, i Strandparken. Fordi vi står nok over for fremtiden at få opbygge, kan man sige, dierne igen dernede, det vil jo komme til at koste nogle penge. Og det sidste klager, jeg har fået, det er blandt andet stisystemet dernede, det bliver efterhånden rigtig bule, at den der bevoksning, der er dernede, der danner de her rødder ind under asfalten, så det er, at det snart på nogle strækninger er lidt risikabelt at færdes dernede. Så det vil sige, at udgiftsniveauet, det bliver jo stigende, og hvis der er 2 kommuner, har meldt sig ud, og skal have lidt af kapitalen tilbage, så ville det jo være rart, hvis det var, at bestyrelsen i Strandparken kunne rette henvendelse til andre kommuner, som eventuelt ville være med på holdet. De nyder jo godt af det, deres borgere.
Jo, men gerne, og det er som også forsøgt over for nogle kommuner, men hvis de ikke er decideret strandkommuner, så siger de jo nej. Altså, det er jo Greve, det er, altså ikke hele Greve, det er jo kun Hundigeområdet. Ja. Og så er det Ishøj, Vandensbæk og Brøndby, det er dem, der betaler fuld pris, og så har Hvidovre en lille bid af det. Det er sådan set de fem kommuner, der holder det hele op, og gerne har lyst til det. Selvfølgelig vil de kommunerne har sagt, at vi skal diskutere, hvad er strategien, og den får vi skrabet mere økonomi sammen til det her, så der alligevel hænger sammen. Og så har vi haft de ekstra udgifter, og de skal selvfølgelig overstås først alle sammen, inden man øvrigt kan ekspandere. For ellers havde nogle af de problemer, du nævner, Poul Jørgensen, med nogle af de ting, som faktisk skulle have været udbedret allerede nu, det havde der været økonomi til, men det må vente til det her overstået. Ja. Sådan er det desværre. Men alligevel synes jeg, at vi har en flot strandpark, når alt taget i betragtning. Det må vi da trods alt sige. Men gerne flere. Men det, der vi har fået at vide indtil nu, der kommer med i det, det er, at de skal have en kystlinje omkring strandparken, ellers er de ikke interesseret. Ja, men vi godkender regnskabet og budgettet for 17. Så har vi sag nummer 141. Det er så et eksempel på et af de initiativer, som vores beskæftigelsesudvalg hele tiden skal tage, og så også lave det sammen med Vandensbæk Jobcenter. Det er en projektbeskrivelse til samarbejde med Socialmedicinsk Enhed på baggrund af drøftelser i beskæftigelsesudvalget på møde. Det var tilbage 15. februar, så fremlægges her med en projektbeskrivelse for samarbejde med Socialmedicinsk Enhed og Ishøj Kommune om afklaring af borgere med andre problemer ud over ledighed. Her det er jo psykiske problemer, det drejer sig om. Reservelæge Martine Åby, som var med herude og forklare projektet, skal stå for det sammen med Ishøj Kommune. Ishøj Kommune oplever store udfordringer i forhold til ledighed under langtidsledighed. Herunder langtidsledighed. Med dette projekt foreslås således afprøvning af en helhedsorienteret indsats i samarbejde med Socialmedicinsk Enhed, henvendt aktivitetsparente kontanthjælpsmodtagere med det sigte at opnå afklaring i forhold til borgernes arbejdsevne og muligheder for beskæftigelse, uddannelse eller job på særlige vilkår. Projektet udføres i samarbejde mellem Socialmedicinsk Enhed, Jobcenter Vandensbæk og Ishøj Kommune. Og formålet er med projektet, det er jo gennem nyt samarbejde mellem Socialmedicinsk Enhed at afprøve en mere helhedsorienteret og intensiv indsats for aktivitetsparate kontanthjælpsmodtagere, for derigennem at opnå afklaring i forhold til borgernes arbejdsevne og muligheder for beskæftigelse, skråstreg uddannelse eller job på særlige vilkår. Og det er aktivitetsparate kontanthjælpsmodtagere, der har modtaget kontanthjælp i maks 5 år, der tænkes på. Består jo af et udredningsforløb, tilknytning af care manager mentorordning, motivationsindsats samt indsats i form af beskæftigelsesrettighed, helbredsmæssige eller sociale tiltag. Og for at kunne måle, hvorvidt den afprøvede indsats og metoder har den ønskede effekt for borgeren, så sammenlignes borgerens udvikling med en kontrolgruppe. Endvidere laves der før- og eftermålinger via spørgeskema og interviews for at vurdere 1. om borgeren er kommet tættere på arbejdsmarkedet, 2. om borgeren har fået forbedret livskvalitet, helbred eller sociale forhold, og 3. om modellen er hensigtsmæssig, inklusiv om den er praktisk, implementerbar og økonomisk rentabel. Projektet forventes at blive sat i gang her i efteråret 16 og vil løbe til september 17. Der ligger en projektbeskrivelse. Og økonomien 2,3 millioner, der er specificeret på udredningsforløb, indsatsforløb og administration. Og der søges ekstern finansiering, for eksempel fra STAR, altså det statslige del af beskæftigelsesområdet, Trygfonden og AP Møllerfonden, og budgettet er vedhæftet. Beskæftigelsesudvalget indstiller, at projektet gennemføres, og det finansieres af eksterne midler og beskæftigelsespuljen. Og økonomi- og planudvalget indstiller, at beskæftigelsesudvalgets indstilling følges. Når det her, jeg vil lige sige ganske kort, fordi det er et mere så kompliceret forløb for 30 mennesker, der skal vælges ud i det her forløb.
med psykiske problemer. Når det er vigtigt, så er det jo fordi, at man kan se, at hvis det lykkes at få så meget udredningsresultat ud af det, at de er, vil være aktivitetsparate eller direkte arbejdsparate, så det, har vi jo forbindelsen til regionen og arbejdsmedicinsk enhed, som er en del af det her opbygget apparat i regionen. Så kan vi simpelthen med de kontakter, der er skabt, som vi har jo her i Ishøj, få nogle af dem i arbejde. Ja, støttet virksomhed, det er jeg godt klar over, men altså, det vil være noget langt her, fordi vi har de kontakter bygget op med regionen og arbejdsmedicinsk enhed. Det her vi ikke, andre kommuner har ikke kunne lave det tilsvarende. De har ikke de kontakter. Vi kommer jo meget tidligt ind i samarbejde med socialmedicinsk enhed, fordi vi opbygger et specielt beskæftigelsesudvalg, bestående også af udefrakommende, og det har vist sig at være en rigtig god idé. Så derfor er ønsket om at sætte det her projekt i gang, og så følge op på, at der kommer nogle resultater ud af det. Merete Amdisen. Jeg synes, vi er rigtig heldige i Ishøj Kommune, at vi har fået mulighed for at indgå det her samarbejde med Socialmedicinsk Enhed. Jeg tror, at hvis byrådet godkender det her projekt i dag, så kan vi være med til at forbedre levevilkårene eller forbedre livskvaliteten for de borgere, som kommer med i projektet. Og vi kan også samtidig være med til at metodeudvikle noget, som man måske kan lære i resten af Danmark. Det, som hele socialområdet mangler i Danmark, det er forskning. Vi har utrolig berøringsangst i Danmark for at forske i sociale indsatser. Det er som om, der er en frygt for at komme til at træde nogen over tæerne, eller at sætte socialpolitik på en matematisk formel, eller hvad sådan det er for noget. Men her der får Ishøj Kommune faktisk med mulighed for at være med i noget forskning på området, og være med til at lægge nogle linjer ud for, hvad det er for en indsats, man kan gøre i forhold til nogle rigtig sårbare borgere. Så jeg er rigtig, rigtig glad for, hvis byrådet nikker til, at vi skal gå med i det her samarbejde. Og jeg tror, at det bliver spændende, og det bliver givetigt, og selvfølgelig bliver det også begået, jeg vil ikke sige fejl, men det er jo ikke alt, man gør, der bare lykkes i første hug, men vi får gjort os nogle erfaringer til, hvordan at vi kan forbedre kvaliteten af vores beskæftigelsesindsats for de her borgergrupper fremadrettet. Og det tror jeg bliver en kæmpe gevinst for Ishøj Kommune. Så et spredt godt projekt, som jeg virkelig håber, at hele byrådet kan tilslutte sig. Tak. Så er det Lennart Nielsen. Jamen, fra venstre side kan vi sådan set også godt tilslutte os det her, sådan, fordi at formålet er jo, at det skal bedre vilkårene for vores ledige. Når det så er sagt, så kan jeg se, at det koster 2,35 millioner cirka. Og der er så regnet med, at der er en gruppe på cirka 30. Og så er der en kontrolgruppe, eller er de indeholdt i de 30? Så det vil sige, det er reelt 60? Ja, det er de 30, der indgår projektet. Ja, men så laver man jo noget kontrol for ligesom at kunne se, om den udredning, man laver på de her, sådan, er den lige så stor? Det kan vi ikke svare på i dag, Lennart. Nej, men okay. Men jeg synes, det er vigtigt, fordi vi jo netop har en stor gruppe af de her sådan, mennesker, som har gået ledige i lang tid. Ja. At vi finder ud af, at vi forsker i, hvad er det indsat, der kan hjælpe, hvad er det, der kan forbedre deres hverdag. Og derfor, i hvert fald for venstre side, så vil vi gerne tilslutte os det her, og ser frem til, at vi også hen mod efteråret finder ud af, hvad er det indsat, der kommer ud af det. Fordi klar, det er jo enestående, klar, at vi klar. Kan få Socialmedicinsk Institut til at gå med i det her. Det er helt fint. Ja, enig. Er der flere bemærkninger? Det har Ole Bækman. Lige en opfølgende kommentar til det her. Jeg synes, at hvis man kigger på den her helhedsorienterede indsats, og det er jo det, der er nøgleordet i det her projekt, der synes jeg, at, og der er enig med Lennart i, at vi har et godt samarbejde med socialmedicinske enhed. Vi har jo tidligere deltaget i nogle lignende projekter, det her KVIK-projektet, som også står i materialet, som blev gennemført i, for at få netop yde eller udnytte det potentiale, som borgerne på kontanthjælp rent faktisk har for at komme i arbejde. Og der kørte jo det her projekt fra 11 til 13. Og så er det jo rigtig ærgerligt, at man ikke har fundet en praktisk implementering af de resultater fra det projekt.
Fordi det er det her, jeg tror, at erfaringerne derfra, det er egentlig det, der er lagt op, som jeg læser det, er lagt op til, at man skal fortsætte med i sammen med social- og medicinsk enhed. Men når det så er sagt, så er der jo ikke så meget nyt i det. Men problemet ligger jo i, at dem, som er på eller på kontanthjælp og har været på kontanthjælp i meget, meget lang tid, de har jo ofte flere komplekse stillinger end bare det at være ledig. Og det er jo det, at socialmedicinsk enhed rent faktisk skal gå ind og hjælpe lidt til med. Men når man kigger på, hvordan hele jobcenterindsatsen har været for at få kontanthjælpsmodtagere i arbejde, så har der jo tidligere, og det bliver der stadigvæk, udarbejdet ressourceprofiler på de enkelte, som bliver grundlag for at sige, hvad kan du rent faktisk varetage, hvis du kommer ind på arbejdsmarkedet igen, selvom du har været væk fra det i en meget, meget lang periode. Og det er jo bekendt, at jo længere tid man er væk fra arbejdsmarkedet, jo sværere er det jo at komme tilbage. Og der håber jeg i hvert fald meget, at det her sådan projekt er med til at finde ud af, hvad er det, der skal til for netop at lave den her helhedsorienterede indsats, som er nøgleordet, som jeg indledningsvis nævnte. Så vi er absolut ikke imod projektet. Vi håber, at der her kommer en kortlægning af, hvad det er for nogle resultater, der skal implementeres efterfølgende. Fordi ellers er det jo rigtig mange penge, vi putter yderligere ind i det her for at få nedbragt vores kontanthjælpsmodtagere. Og det har jo ikke tidligere givet den der sådan fornødne effekt. Selvom kvikprojektet rent faktisk viste, at man kunne få 9%, som blev selvforsørgende, og der skete faktisk også en progression hos yderligere 40% af de her kontanthjælpsmodtagere, der var med i det her projekt. Så det er den rigtige vej at gå. Det er der i hvert fald indikatorer på. Så jeg håber virkelig, at man tager de her sådan resultater, som ligger fra kvikprojektet med ind, og man også fra politisk side vil holde socialmedicinsk enhed op på de resultater, sådan så man får dem sparet på en måde, sådan så man kan få synliggjort det efterfølgende og få lavet en rigtig god implementeringspraksis for at få vores kontanthjælpsmodtagere i arbejde. Tak. Ja, tak, Ole. Og det er jo faktisk også det, der er mening med det, fordi de har jo så valgt Ishøj Kommune, fordi vi har bedt dem om det, at lave det her forsøgsprojekt, socialmedicinsk enhed, og hvis det bliver en succes, det må vi jo medvirke til alle så godt vi kan, så bliver det jo udbredt som et større generelt forskningsprojekt, som alle kan bruge. Vi er valgt som de første, så det skal vi da ikke være ked af. Tak for det. Vi vedtager det her. Og så har vi noget med en skov. En rekreativ skov, sag 142. Der skal jo plante skov op i Ishøj Landsby, som I ved. Og Parkvej og Miljøcenter har udarbejdet en tidsplan samt økonomioverblik for en mulig realisering af den nye rekreative skov ved Landsby. Det foreslås, at skovveje stier etableres i august og september 16, før jordbunden bliver for fugtig. Plantningen af træerne foreslås gennemført i marts-april 17, i det stierne etableres før plantningen sikres, at anlægsarbejde ikke beskadiger træerne. Der påtænkes en aktiv borgerinddragelse, hvor børn og voksne kan være med til at plante deres skov, og skovene kan så give mulighed for varieret rekreativ anvendelse. For eksempel kan en del af området udlægges til hundelufterskov. Og så det nye projekt ligger i fin tråd med målsætningerne for natur, sundhed, oplevelse og klima i Ishøj Kommunes udkast til natur- og friluftspolitik. Det vurderes, at den nye skov og sølandskabet skaber gode muligheder for mangfoldig natur, borgerne og friluftsoplevelser, rum for både ro og aktiviteter samt skybrudssikring. Og en VVM-screening af skovområdet projektet forelægges Klima- og Miljøudvalget, Teknik- og Bygningsudvalget på møderne her i maj, eller sidste måned. Undervejs i projektet har det været lagt vægt på lokal medindflydelse. Der har været holdt borgermøde i Ishøj Landsby i november 15 med mere end 100 fremmødte. At skovprojektet med stier, forskellige typer beplantninger, åbne arealer og sølandskab fremgår vedlagte kortbilag. Og projektet behandles jo både i Klima- og Miljøudvalget og Teknik- og Bygningsudvalget. Det fremgår beløbende under økonomi, at der skal afsættes penge til skov og stier
1,3 millioner, plantning inklusiv karaktertræer, drift i... Nå, der står der karaktertræer, ja. Drift i 3 år, 1,1 millioner, og samlet prisoverslag for skovprojekter 2,4 millioner. Og så Ishøj Kommune har indgået en aftale med Banedanmark om udbetaling af de 1.058.000 til etablering af erstatningsskov. Det udbetalte beløb forventes overvejende at kunne dække omkostninger i forbindelse med skovens etablering i 2017. Og beløbet for plantning er 60.000 dyrere end det udbetalte beløb, hvilket skyldes, at skovprojektet har fået et rekreativt præg med større variation i beplantningstyperne. Etablering af skovveje og stier er en udgift ud over de statslige skovrejsningsmidler. Hvorfor der er behov for en tillægsbevilling på 1,36 millioner, hvis projektet skal realiseres som beskrevet? Ja, der forventes ikke driftsomkostninger til skovprojektet ud over 3 års renhold, som er inkluderet i prisen for plantning. Klima- og Miljøudvalget, Teknik- og Bygningsudvalget indstiller, at projektet gennemføres som beskrevet og sender spørgsmål om tillægsbevilling på 1,36 millioner til Økonomi- og Planudvalget. Og Økonomi- og Planudvalget indstiller, at Teknik- og Bygningsudvalget og Klima- og Miljøudvalgets indstilling følges i det spørgsmål om tillægsbevillingen på 1,36 millioner indgår i budgetforhandlingen eller behandlingen til budget 2017, altså lige efter sommerferien. Det er den rækkefølge, det så vil blive taget, men hele projektet er jo ganske udmærket projekt, således at vi virkelig opprioriterer vores indsats på det natur- og fritidsmæssige område. Næste borger. Ja, tak. Jamen, det her har vi jo mødeset med stor glæde. Det har været mange, mange år undervejs, at vi kunne som aftale en gang i en budgetaftale, ikke engang, det er mindst 10 år, at vi skulle prøve at undersøge mulighed for de områder, hvor vi kunne lave skovrejsning. Og det kommer så endelig her. Nu kan man jo godt offentliggøre, at vi har meldt os ind som kandidat til årets friluftskommune. Det var besluttet tidligere i dag. Og det her projekt når så ikke at blive implementeret, men den kan da medsendes som et meget vigtigt bilag, når nu konkurrencen skærper til, at det er den måde, vi gerne vil lave rekreative, kulturelle, historiske områder i Ishøj. Så jeg tror, at det kan blive et stort plus. Og så skal man jo også med sådan nogle ting her tænke på i videst mulig omfang tilgængelighed også for folk i kørestole med videre. Skovstier kan være mange ting. Selvfølgelig kan det det. Man kan ikke lave tilgængelighed overalt. Sådan er det bare. Men man kan indtænke det maksimalt, også når man laver sådan nogle områder som det her, som virkelig bliver et scoop, tror jeg, for andre end Ishøj-borgere, også for dem, der kommer fra de nærliggende kommuner ude på de kanter der. Så held og lykke med det. Ja, tak. Henrik Olsen. Ja, det her det er jo et rigtig spændende projekt, synes jeg. Altså, når vi skulle have en højhastighedsbane, at vi så kunne få lov at udlægge et areal til skov. Men som man også kan se i dagsordenteksten, så er det måske ikke lige den optimale fremgangsmåde, at vi bliver nødt til at gå frem på. Men i EU, der forespurgte vi, om vi kunne lave det på en lidt alternativ måde, nemlig at plante træerne først, og så anlægge stierne bagefter. Og det fik vi jo så et nik til fra den tekniske direktør. Det er måske ikke den mest korrekte måde at gå frem på, men når riges fattes penge, så må vi jo gøre det i den her rækkefølge, som der nu er skitseret i dagsordenen. Så det er derfor, at den er blevet, som den er. Tak. Ja, Poul Jørgensen. Ja, men vi fra Dansk Folkeparti, vi hilser jo også det her velkommen, men jeg vil nok sige, at det er jo lidt af en gratis omgang, vi får. Meget af det her økonomi og de planer, der er her, det er jo i kraft af, at der bliver ført den der 100 km eller 200 km jernbane, som de skal fare med igennem på tværs af kommunen. Derved blev der så friholdt nogle arealer, og så fik vi noget erstatning, og det er det, som vi gør god gavn af nu, vedrørende blandt andet med vores aflastningssøer og så beplantning. Det vi skal lægge mærke til, det er, at det er jo en blandet beplantning. Det er jo noget med røde, og det er noget med frugttræer. Og det er jo godt i sig selv, både for faunaen,
dyr og alle mulige andre mennesker, som har færdigt at plukke måske et æble, have en god sår. Det ved man jo aldrig, men det er jo sådan nogle ting der, der skal til at være med og få borgerne i Ishøj Kommune ud i det grønne område. Vi har i forvejen vores dyrepark, og vi har oppe i Solhøj Fælde, som jeg slår til lyd for her de senere år, fordi det er virkelig et rekreativt område deroppe, og hvor der yderligere skal ske noget skovrejsning ned mod Rørslev. Så det er rigtig godt, og de her projekter her, det er jo det, der tjener, kan man sige, et øvre formål. Det er noget med vores sundhedsprofil, hvis det er, at vi vil dyrke den, og det kan det så være med til. Men vi hilser som sagt det her meget velkommen, og jeg kan så konstatere, og det kan vi andre også, men det er jo nærmest det med borgerne ud, at det er noget med, at vi anlægger først veje og stier, og bagefter beplanter. Nogle steder beplanter man først og lægger veje og stier, og så ødelægger, kan man sige, den beplantning, man har lavet. Så det er det, der drejer sig om at få udgravet nogle vejkasser og stikasser, så det, at det bliver etableret, og så derefter kan man gå i gang med plantningen. Og der kan man jo så invitere skoleklasser, borgere og alle mulige andre, kan man sige, der kan være med i sådan et projekter, til at gå ud og plante, man kan faktisk sige, deres eget træ. Så det vil være rigtig godt. Ja, tak. Tak. Så er det Øskan. Men meget kort, nu er projektet fremlagt. Det er noget, vi har behandlet både i klima- og miljøudvalget og teknisk og bygningsk udvalget. Så det er faktisk op til byrådet at bevilge de her penge til budgetforhandlinger. Så det ser jeg frem til, og der kan jeg høre, at der er meget positiv tilgang til projektet. Det er glædeligt. Med hensyn til veje, stier og beplantning og sådan noget, det er noget som eksperterne skal lige kigge på og se, hvad er det, man skal gøre først, før det andet er mere relevant. Men det er noget næste proces, som vi kommer til at se. Ja, tak. Tak, tak. Og så er det Ole Vedel. Ja, på vores gruppemøde i går, der kom der et interessant forslag, som jeg skal ikke kunne sige, om det er teknisk ladsiggørligt. Det er der nok andre, der er bedre til end jeg. Men at man planter skoven, lader være at anlægge nogle stier, og så vil skovens brugere selv anlægge stierne ved at trampe dem der, hvor der er behov for dem. Og det vil på en eller anden led ligne noget, vi har oplevet, når vi har været rundt i boligbyggerier, hvor der var et sted, de sagde, nej, vi har ikke anlagt nogen stier, fordi folk de tramper græsset ned der, hvor de synes, de skal gå. Så nu finder vi ud af, hvor folk skal gå, og så lægger vi stierne der bagefter. Så den vej kunne man jo også gå, og så se, hvad er der behov for at stier. Og jeg er helt med på, at selvfølgelig skal der være nogle befæstede stier, så folk, der er gangbesværede, folk, der er i kørestole osv., også har mulighed for at få glæde af vores skov. Jamen altså, det er det rart med fantastisk fantasi på det her område. Altså, vi ved jo så ikke, hvad det ender med. Lennart Nielsen? Nej, og lige nøjagtigt det, vi ikke ved, hvad vi ender med, det gør jo nok, at vi bliver nødt til at have det under lidt ordnet forhold, og så få plantet de træer, eller anlagt de stier, i den række, før det nu besluttes. Men fra venstre side kan vi også tilslutte os det her. Jo ikke mindst, fordi, at, som Poul Jørgensen også sagde, at pengene til træerne, de kommer jo sådan set som en tilbagebetaling for det stykke jord, som vi har afgivet i forbindelse med højhastighedsbanen. Så når de nu penge også kommer, så skal vi vel også behandle de træer ordentligt og ikke lade dem trampe ned. Så lad dem få plantet dem og få anlagt den skov, som så for øvrigt vil tage en 10-15 år, før det er en skov. Men ja, det er klart, det tager tid. Ja, er der flere bemærkninger? Vi kan støtte et godt projekt, og i hvilken rækkefølge det tages, det er måske ikke så afgørende. Det er vigtigt, at gården gror op i løbet af nogle år. Tak for det. Vi vedtager indstillingerne. Så kommer vi til klima- og miljøudvalget, så er det Øskan. Så er der lyd på. Det er sag nummer 143, overførelse af ejerforhold til Baldersbækken. Baldersbækken er et spildevandsanlæg og i Tingbong noteret med et ejerforhold offentlig vandløb. Ishøj Kommune står i dag som ejer af Baldersbækken. Der skal træffes beslutning om at overføre ejerforholdet til henholdsvis Ishøj Spildevand AS og Høje Tråstrup Kommune Klok AS. Ved Landsvæsenskommissionens kendelse i 1970 og tillægskendelse i 73 overførte man en række offentlige vandløb herunder Baldersbækken til forsyningsområdet. I den forbindelse blev ejerforholdene til det offentlige vandløb generelt berigtiget i Tingbogen. Dog blev ejerforholdet til Baldersbækken ikke berigtiget ved en forglemmelse.
I forbindelse med anlæggelse af Københavns og Ringestad banen konstaterede Birfoss, som havde et spildevandsledning liggende i Baldersbækken, at Baldersbækken ikke er registreret som et spildevandsteknisk anlæg, men som et vandløb. Det er derfor nødvendigt at foretage en beredelse af ejerforholdet, hvorved Ishøj Kommune som ejer af Baldersbækken overdrager ejerforholdet til de respektive forsyningsselskaber. Administrationen i Ishøj Spildevand AS har i 2015 afholdt en række møder med deres rådgiver, Horten, Advokat Firmaet, Biofos, Høje Taastrup Kommune Kloak AS, samt Landinspektør Firmaet LI 34 om udredning af forløbet samt udfærdigelse af en aftale om overdragelse af rettighederne og forpligtelserne til Baldersbæk. I forbindelse med dannelsen af Ishøj Spildevand AS i 2010 blev Baldersbækken ikke medtaget i overdragelsen. For at få noteret de rette ejere af Baldersbækken er det nødvendigt at berigtige ejerforholdet. Til orientering oplyses det, at Lille Vejleå er et naturligt vandløb og derfor ikke omfattet af berigtigelsen. Ishøj Spildevand AS afholder allerede nu udgifterne til drift af Baldersbækken. Baldersbækken repræsenterer ikke i sig selv en salgsværdi for Ishøj Kommune, hvorved overdragelsen kan ske uden økonomisk mellemværende. Ishøj Forsyning betaler samtlige omkostninger i forbindelse med beredtdelsen. Klima- og Miljøudvalget indstiller, at der sker en beredtdelse i tingbogen af det rette ejer af Baldersbækken, som samtidig overdrages til forsyningsselskaberne Ishøj Spildevand AS og Høje Taastrup Kloak AS. Økonomi- og Planudvalget indstiller, at Klima- og Miljøudvalgets indstilling følges. Det er spørgsmål om at afklare ejerforholdet. Så det er sket efter, at man så har fundet ud af, at det ikke var blevet registreret som et vandløb. Så det er sket nu. Tak, Nisborg. Jeg kan jo ikke lade være. Vi lever i et så gennemregistreret samfund som det danske, og så kan Baldersbækken her være opført med en forkert ejer. Det bliver først opdaget 46 år senere i forhold til, hvad det skulle have været. 46 år, det er lige et stykke tid, før nogen øjner den lapsus. Det er ikke nogen konsekvenser for nogen eller noget, men når vi ellers er god til at måle og veje alt muligt, måske også for meget, så er det meget sjovt sådan noget, det kan stå i næsten et halvt århundrede, uden der er nogen, der opdager den lapsus med det forkerte ejerforhold. Tak. Jeg synes, jeg er sjovt. Det er det rigtige, ja. Sejt igen. Ja, det er rigtigt nok, Niels, men dengang selskabsdannelsen, den skulle implementeres, der tog det faktisk utrolig lang tid og utrolig mange advokatfirmaer til at finde ud af alle de tekniske ting, der skulle overdrages. Men det er godt, de bliver opdaget, at det skal blive rettet nu. Ja. Ikke flere bemærkninger. Vi vedtager indstillingerne i sagen, og du kan gå videre til 144. Det er 144, ja. Miljørapport til lokalplan 75. Boligbebyggelse på industriskældet 15-19, Strandhaven og kommuneplan tillægge nummer 3. Der skal træffes beslutning om at sende forslag til miljørapport af forslag til lokalplan 175. Boligbebyggelse på industriskældet 15-19. Strandhaven og kommuneplan tillæg nummer 3 i offentlig høring i minimum 8 uger samtidig med lokalplan 175 og kommuneplan tillæg nummer 3. Miljøvurdering belyser miljøpåvirkninger af de ændringer, som lokalplan og kommuneplan tillægget medfører. Miljøvurderingen har været sendt i høring hos Center for Park, Vej og Miljø samt Ishøj Forsyning. For lokalplanen og kommuneplanen tillægget er det væsentligste ændringer fra de eksisterende rammer, at der sker en ændring i anvendelse af detailhandel, industri, værksteder, erhverv, kontor og serviceerhverv til boligområdet med offentlige og kulturelle installationer. Administrations- og kontorerhverv, liberal erhverv, blandede byfunktioner. Desuden stiger etageantallet af de 2 etager til 8 etager, og klimatilpasning integreres i kommuneplan tillægget. Miljørapporten fokuserer på 4 miljøfaktorer: jordforurening, arealanvendelse, vand og visuel påvirkning. Lokalplan og kommuneplan tillæg behandles i
teknik- og bygningsudvalget. Og der refereres til lov om miljøvurdering om planer og programmer. Klima- og miljøudvalget har behandlet og indstillet at sende miljørapporten i minimum 8 uger, samtidig med forslaget til lokalplan 175, boligbebyggelse på industriskalet 15-19, Strandhaven og kommuneplan tillæg nummer 3. Og økonomi og plan har behandlet den også og indstillet, at klima- og miljøudvalgets indstilling følges, og høringsperioden udvides til 10 uger. Jeg skal bare lige hilse at sige, at jeg tror, der er en lille trykfejl her, fordi at udvalget har behandlet den, og vi har også behandlet eller anbefalet, at det skulle være 10 uger. Og det kan man også se på nogle andre sager, som vil fremgå i teknik- og bygningsudvalgets sager, fordi at vi mener, at der har været sommerferie, så, men det er jo sådan en lille trykfejl, men det er, hvad det kan ske. Ja, tak. Ja, bemærkninger. Ikke tilfælde, vi vedtager indstillingerne til sagen. Sagen er godkendt. Sag 145. Ja, der har vi så en rettelse her. Der er noget nyt i den. Så hvis man så selvfølgelig sidder med en dagsorden, så passer den ikke helt, men det kommer I til at høre lidt om. Hvorfor? Godkendelse af projektforslag for fjernvarme i Vinders Minde. IS Vestegnens Kraft Varmeselskab Vex har udarbejdet en projektforslag til fjernvarmeforsyning af Vinders Minde. Forslaget skal efter godkendelse i byrådet sendes i høring i 4 uger. Som en del af godkendelsen anmoder Vex om, at bebyggelsen påbydes at tilslutte sig fjernvarme i forbindelse med ibrugtagning. Formålet med at pålægge tilslutningspligt er at sikre tiltrækkelig tilslutning for at opnå den bedste samfundsøkonomi. Vex har udført en analyse, der viser, at der vil være en samfundsøkonomisk gevinst ved at etablere fjernvarme i området. Godkendelse af projektforslaget forudsætter, at det er samfundsøkonomisk fordelagtigt at etablere fjernvarme som kollektiv varme. Vex analyse viser, at en forudsætning for en samfundsøkonomisk gevinst ved at etablere fjernvarme er, at alle tilslutter sig. Så frem der ikke er tilslutningspligt, er det usikkert, hvor mange der tilslutter sig, og der vil dermed ikke være tiltrækkeligt økonomisk grundlag for at etablere kollektiv varmeforsyning. Hvis der ikke er tilslutningspligt, vil alternativet være varmepumper. Men tilslutningspligt vil brugerøkonomien ved fjernvarme være lavere end ved varmepumper. Vex har indtil talt med 3 virksomheder, der alle har udtrykt tilfreds med udsigten til, at området forsynes med fjernvarme. Projektforslaget skal efter byråds godkendelse i høring i 4 uger hos berørte grundejere. Forslaget til fjernvarmeprojektet er et forslag til planlægning af varmeforsyning i områder. Der er derfor udarbejdet en miljøscreening jævnfør miljøvurderingsloven. Det foreløbige resultat af screeningerne viser, at der ikke skal udarbejdes en miljørapport. Screening har herefter i høring, hvorefter det endelige resultat af screening vil blive udarbejdet. Der er lov om varmeforsyning, bekendtgørelse om tilslutninger med videre til kollektiv varmeforsyningsanlæg og lov om miljøvurdering. Klima- og miljøudvalget har behandlet og indstiller, at en ny bebyggelse Vinders Minde pålægges at tilslutte sig fjernvarme i forbindelse med ibrugtagning. At projektforslag for fjernvarmeforsyning af erhvervsområdet Vinders Minde sendes i 4 ugers høring. Økonomi- og planudvalget indstiller, at klima- og miljøudvalgets indstilling følges. Efterfølgende har Center for Ejendomme og Byggesager modtaget henvendelser fra Vex, og der vedlægges 2 bilag, notat samt henvendelser fra Vex. På den baggrund foreslås det, at borgmesteren bemyndiges til at bekræfte overfor Vex, at Ishøj Kommune ønsker igangsættelse af forberedelserne til fjernvarme i erhvervsområdet Vinders Minde og dække omkostningerne til forberedelserne på ca. 0,5 millioner kroner, hvis projektet mod forventning ikke vedtages. Ja, det var den tilføjelse i forhold til den eksisterende dagsorden, det her 0,5. Så man har ønsket, hvis projektet ikke realiseres, så skal vi altså betale 0,5, men det regner vi selvfølgelig ikke med. Det skal nok blive realiseret, det håber vi da stærkt på, så det kommer vi ikke til at bekoste. Ja, tak. Ja, tak. Ingen specielle bemærkninger. Vi vedtager indstillingerne i sagen, og sagen er godkendt.
Så kommer vi til Social- og Sundhedsudvalget, sag 146, Mariette Amdissen. Ja, sag 146 handler om en udbygning af Pitstop. Pitstop er Ishøj Kommunes misbrugsbehandlingstilbud for unge i alderen fra 13 til 35 år. Tilbuddet åbnede i marts 2014. Førhen købte vi misbrugsbehandlingen uden bys, men i 2014 valgte vi at tage behandlingen hjem. Siden åbningen af Pitstop er det blevet tydeligt, at der er et betydeligt større behov, end vi før havde antaget for misbrugsbehandling blandt Ishøjs unge. Der er løbende 30-40 borgere indskrevet, og forventningerne var til at starte med 25-30 borgere. Det har også vist sig, at der har været et behov for at opprioritere den forebyggende indsats på misbrugsområdet, så vi i stedet for at behandle misbrug, forebygger misbrug. Det har betydet, at medarbejderstaben er vokset fra 2 til i alt 5 ansatte, hvoraf de 4 af dem har arbejdsgang i huset på daglig basis. Dertil kommer, at Pitstop deler bygningen med Lænken, som benytter sig af lokalerne 2 eftermiddage om ugen. Og derudover så bruger Stabsenhed for Tryghed og Kriminalitetsforbyggelse også Pitstops køkken og udestue i deres projekt, der hedder En Vej Ind. Endelig så skal Pitstop per 1. juni 2016 huse en medarbejder og projektleder et par gange om ugen i forbindelse med et tværkommunalt projekt, som vi har sammen med Greve Kommune og Vandsbæk Kommune, som er et behandlingstilbud for børn og unge fra familier med stof- eller alkoholmisbrug. Med alle de her projekter samlet et sted, så er Pitstop udfordret på pladsen, da der lige nu kun er 2 kontorer, som samtidig med de kontorer også fungerer som samtalerum. Så er der et køkken og et gennemgangslokale, som lige nu fungerer som venteværelse og samtalerum. Og vi har derfor været nødt til at se i øjnene, at vi har et behov for at udvide de fysiske rammer, sådan så der sikres kontorpladser, samtalerum, grupperum og individuel behandlingsrum, både til de unge, der kommer der, til grupper og til pårørende behandling. Derfor anbefaler administrationen, at der opføres en midlertidig løsning i form af en pavillon på grunden ved Pitstop. Der foreslås den løsning, at der opsættes en midlertidig pavillon på 36 kvadratmeter, der rummer 2 kontorer samt et samtalerum. Pavillonen placeres på grunden ved Pitstop ud mod Trænegilde Strandvej, og der er vedlagt en tegning, hvor man kan se, hvor den skal ligge. Der anlægges fliser mellem hovedhuset og pavillonen, så man kan færdes tørskud imellem de 2 bygninger. Vedhæftet forslaget er der også til pavillonløsning, er der vedhæftet et uddybende budget for leje af pavillonen over en 5-årig periode. Økonomien i det her er et prisoverslag, udgifter til etablering og nedtagelse af pavillon, 76.370 kroner. Lejepris inklusiv drift per måned ved minimum 3 år og maksimum 5 år, 6.819 kroner. Priserne er eksklusiv moms. Udgiften til pavillonen tages inden for den eksisterende ramme på misbrugsområdet. Social- og Sundhedsudvalget indstiller, at der opføres en midlertidig pavillon på grunden ved Pitstop, og udgiften hertil finansieres inden for den eksisterende ramme på misbrugsområdet. Et flertal i udvalget ønsker, at naboerne efterfølgende orienterer sig om etableringen. Lennart Hartmann Nielsen ønsker, at pavillonen bør komme i nabohøring, så borgerne har mulighed for at komme med deres indsigelser. Der bor børnefamilier i området, der ønskes nabohøring, som forklarer, hvad kommunen har til sinde. Venstre har ikke noget mod projektet, men vi bør, når der er misbrugere, som kommer i området, orientere beboerne om de ønsker, vi har i kommunen. Det er ikke rimeligt, at kun 2 skoler og daginstitutioner er blevet underrettet. Lennart Hartmann Nielsen V. afventer på denne baggrund endelig stillingtagen til punktet. Økonomi- og planudvalget indstiller, at Social- og Sundhedsudvalgets indstilling følges. Efterfølgende kan det oplyses, at naboerne har været indbudt til et orienteringsmøde den 24. maj 2016 kl. 16. Og så kommer der igen en indstilling fra Lennart Hartmann Nielsen fra Venstre, der støtter projektet, men ønsker, at pavillonen placeres et andet sted på grunden. Jeg vil godt lige knytte et par bemærkninger til sagen her. Da vi i sin tid valgte at tage misbrugsbehandling af unge under 35 hjem, der tænkte vi, at vi kunne lave et bedre tilbud lokalt, hvor vi kunne knytte misbrugsbehandling og den sociale behandling sammen, og at vi kunne nå flere unge på den måde. Det har vist sig at være sådan en af de der succeser, som overgår sig selv. Og i stedet for det, vi har budgetteret med, så tror jeg, at der er 3 gange så mange unge indskrevet, som vi har budgetteret med til at starte med. Og det er derfor, vi er havnet i den her situation med pladsmangel. Det første år, at projektet har været i gang, der har der været 73 unge mennesker indskrevet i behandling.
De 41 forløb er afsluttet, og dem er de 16 af dem færdigbehandlet, altså 16 unge, der er kommet 100% ud af deres misbrug og er klar til at passe deres job eller uddannelse og liv i øvrigt. Aldersfordelingen har været sådan, at der har faktisk været 11 unge under 18 år, der har søgt behandling i det her tilbud. Så vi har et langt større misbrugsproblem i Ishøj, end vi overhovedet var klar over. Og derfor har vi også i Social- og Sundhedsudvalget besluttet at opprioritere hele den forebyggende indsats. Og når man ønsker at opprioritere den forebyggende indsats, så kræver det også nogle medarbejdere, og de medarbejdere skal have en base at være i. Og derfor er vi kommet i pladsbeknep i pitstop, og det er derfor, vi har ønsket den her pavillon. Der er ikke sådan, så at det flertal i udvalget har ikke været uenige med Lennart Hartmann Nielsen og Venstre i, at naboerne skulle orienteres om, hvad det var for en plan, vi havde for området, og derfor har vi indkaldt dem til det her møde. Og det var ikke mange, der mødte op, så jeg tænker ikke, at naboerne er så bekymrede. Jeg tænker faktisk, at de føler sig trygge ved den indsats, vi laver dernede. Så jeg kan med ro og is i maven indstille, at I godkender det her forslag, som ligger fra henholdsvis Social- og Sundhedsudvalget og Økonomi- og Planudvalget. Tak. Lennart Nielsen. Men det er jo fuldstændig korrekt. Jeg tog forbehold i den her sag. Jo netop på baggrund af, at man ikke havde spurgt naboerne, hvad de mente om den her. Og jeg er jo glad for, at vi på det møde i Social- og Sundhedsudvalget blev enige om, på baggrund af den diskussion, vi jo havde i udvalget, at vi skulle indkalde til det møde. Og jeg kan jo også sige med det samme, jeg har jo aldrig nogensinde været imod det her. Jeg har jo selv stemt for det projekt, og jeg synes, vi skal gøre alt for at hjælpe vores unge og alle de misbrugere, vi har med det her tilbud her. Og jeg må jo også konstatere, at der har ikke været nogen indsigelser af den ene eller den anden årsag, men der har ikke været nogen. Og derfor kan jeg også tilslutte mig den her. Fordi nu er naboerne og har haft mulighed for at blive hørt. Så fra venstre side tilslutter vi os det her. Jeg synes ikke, det er den optimale løsning. Jeg synes ikke, fremgangsmåden er pæn over for de borgere, der bor i området. Det kan man gøre mere elegant, og det vil jeg håbe, man gør fremadrettet. Men projektet er godt, og vi skal i gang, og vi skal videre, fordi der er en kæmpe udfordring og stor opgave i det her. Tak. Så er det John Nielsen. Ja, tak. Nu siger Merete, at der ikke var ret mange, man har hørt frem. Altså, jeg har fået at vide af en borger, at han har ikke modtaget nogen form for invitation til det møde. Så jeg kunne da godt tænke mig at lige spørge, hvordan de invitationer er blevet sendt ud. Derudover, så kan vi selvfølgelig tilslutte os projektet, at det er rigtig godt. Men det er jo også et projekt, der har så stor succes, så er det med risiko for at blive kvalt i egen succes, hvis vi bliver ved med at have det i for små lokaler, der hvor de ligger nu. Så vi bliver også nødt til at have noget langsigtet planlægning, så vi får lavet en placering, der har plads til at rumme de tiltag, der skal være der, men to også ligger mere fornuftigt. Fordi der er folk, der ikke er specielt tilfredse med at have et misbrugscenter liggende der, hvor det ligger nu. Og kunne vi finde en bedre placering, som har de rigtige rammer, så tror jeg helt klart, det vil være en fordel. Tak. Ole Vedel. Ja, først og fremmest så synes jeg jo, det er forstemmende, at vi har så stort et behov. Samtidig er det jo så glædeligt, at vi gør noget ved det. Og når nu vi løser behovet, jamen, så betyder det jo selvfølgelig også, at den udvidelse, der skal til, den skal til. Og jeg tror også, det er rigtigt, at man ikke flytter sådan et projekt rundt sådan i et væk, fordi jeg tror på, det er rart for dem, der skal bruge sådan et tilbud, at de ved, hvor de skal gå hen. At det ikke noget med, at i tirsdags var det derhen, og på næste onsdag, så er den altså flyttet et andet sted hen, og torsdag i næste uge, så er det flyttet et tredje sted hen. Så lad det, så længe som rammerne er til, at det ligger, hvor det ligger, jamen så lad det ligge der. Det ligger heller ikke voldsomt langt væk fra de forskellige boligområder og vores bycenter. Så det vil sige, at rigtig mange af dem, som jeg forestiller mig, har behov for tilbuddet, de bor i en rimelig nærhed af det. Hjælper nok ikke meget at flytte det til landsbyen eller til Torslunden, så er der nok ikke så mange, der finder frem til det. Og som jeg lige kan tælle op, det er jo en tur, jeg har gået med hund mange, mange morgener.
så kan jeg regne mig frem til, at der ligger sådan cirka 6 almindelige familieboliger lige rundt om. Det er jo ikke voldsomt mange. Jeg kunne da komme i tanke om rigtig mange steder i Ishøj, hvor man ville sige, at 6 boliger, det er meget, meget lidt. Så jeg synes, at placeringen er rigtig. Indtil det eventuelt igen får vokseværk og bliver nødt til at flytte til større områder end der, hvor det er nu. Ja. Med Rete Amtissen. Allerførst tak til Ole Vedel for at sætte placeringen af den her bygning lidt i perspektiv. Vores egen opfattelse jo i flertallet af udvalget er netop, at placeringen her generer færrest muligt naboer. Med hensyn til John Nielsens ønske om at finde ud af, hvem er inviteret og hvordan er de inviteret. Så vidt jeg orienterer, så er de inviteret per brev, de nærmeste naboer, og helt konkret, hvor mange og hvem de er, sådan noget, det kan Charlotte Jørgensen formidle til dig efter næste socialudvalgsmøde, så skal hun få oplysningerne der. Samtidig så hørte jeg så også Dansk Folkeparti give et indirekte tilsagn til at opprioritere hele misbrugsområdet og til at være med til at finde nogle lokaler, der var større og bedre egnet, hvis vi skal udvide på det her område fortsat. Og det er jeg rigtig glad for, at vi kan indgå et samarbejde omkring det, fordi det er da ikke utænkeligt, at det bliver en mulighed ude i fremtiden. Så tak for det tilsagn, John. Ja, der sørger flere. Lennart Nielsen. Det er jo i forbindelse med, at vi jo her har vi en aldersgruppe, som jo rækker op til en vis alder, og så har vi jo nogle ældre, som også har den her udfordring, som hvor vi også har nogle tilbud til vores borgere, som ligger i den dyre ende. Og det er jo klart, at hvis man går ind og øger indsatsen og siger, at det her, det vil vi også hjemtage, jamen så har vi en anden udfordring. Og det er jo også der, hvor man kan sige, jamen tidshorisonten på den der pavillon, om den så skulle være placeret foran eller bag ved huset, er jo sådan, som jeg kan læse det, i hvert fald 5 år. Og inden for 5 år er projektet nok væk derfra og har nogle andre lokaler. Og jeg vil da et eller andet sted håbe, at antallet af misbrugere falder, så vi ikke skal bruge de mange penge på det. Men til gengæld, så skal vi også, hvis vi har dem, så skal vi have det bedst mulige resultat ud af den sum penge, vi bruger på det. Og derfor, så hvis det er hjemtagelse af et projekt, der starter noget op, så er vi også villige til det. Så er det Annalise. Ja, tak. Altså, det har jo netop vist sig på denne her adresse, at der rammer de unge mennesker døren, som man siger, i forhold til, hvordan det var før, da vi sendte denne her opgave, som er lovpligtig for os som kommune, før da vi sendte den ind til København, eller de borgere ind til København, som havde de her problemer. De kom rent faktisk ikke, og vi betalte alligevel. Og med den baggrund, så er det jo så, at vi hjemtog det her for de unge, og har haft denne her succes, kan man sige. Fordi for hver enkelt menneske, der bliver bremset op i at have et misbrug og kommer ind på den rette vej, en god vej for dem selv, der sparer selvfølgelig det unge menneske en masse dårlig tid, men samfundet som hele sparer jo altså også mange penge. Så det er på alle måder en win-win situation. Og jeg er da ikke sikker på, at når det er, at vi måske kommer ud i at tænke, jamen kunne man så også hjemtage, også som et led i, at vi skal spare nogle penge et sted, hjemtage og måske endda gøre bedre ældre misbrugsområde, altså ældre, dem over 35 år. Det er da ikke sikkert, at det skal være på samme adresse. Det er da ikke sikkert, at det skal ligge sammen. Det skal man jo have fagfolk ind over og vurdere, om det vil være positivt at blande de to grupper, eller ej. Det er jo ikke sikkert, det vil være det bedste for de helt unge. Men det er jo noget, vi må have fagfolk til at vurdere for os. Men vi kan i hvert fald sige, at denne her adresse har været et godt sted. Det er jo det, det har vist sig. De unge tør godt gå derhen og bede om hjælp. Både sammen med deres familier og alene. Så det er jo virkelig en succes. John Nielsen? Jamen, jeg kan kun sige til Merete, altså, jeg ser ikke noget problem i samarbejde. Vi ser jo ens på rigtig mange ting. Og vi må konstatere, at så længe der er unge mennesker, der har ondt i livet, så har de også vælger de jo at reagere på forskellige måder, og nogle, desværre mange, får jo oparbejdet et misbrug, som vi skal forholde os til. Og vi kan jo altid blive enige om, at det er bedre forebyggende og helbred. Men
Men den succes, det har været indtil nu, og det store antal, som også er kommet bag på os, så må vi jo nok se i øjnene, at inden for en overskuelig fremtid, jamen så kommer vi til at finde nogle større lokaler, netop fordi der bliver flere måneder i livet. Ja, jeg har to tilbage, og medmindre der melder sig nogen nu, så slutter vi med de to. Og den første er Niels Borger. Jeg har altid været glad for den adresse af hensyn til dem, der frekventerer sådan nogle steder. De vil sgu ikke løbe spidsråd og skilte med, når de har et misbrug, hvad enten det er linken eller det er andre former for misbrug. Hvis vi forestillede os en utopi at lave op i centret, hvor der stod misbrug på hoveddøren, så kunne jeg forestille mig, at der var en del, der ikke ville frekventere det sted, fordi ligefrem at udstille sit misbrug over for andre medmennesker kan være meget belastende for dem, der skal under behandling her. Så jeg har været glad for den adresse, og der er jeg fortsat. Tak. Der er ikke flere. Der er kun Merete tilbage. Værsgo. Det vælter ind med opbakning til projektet og med tilsagn om at være med til at udbygge og forbedre hele det her område. Det kan jeg jo så kun som socialudvalgsformand være rigtig glad for, at byrådet bakker op om og er med på. Fordi som John Nielsen også sagde, det allerbedste det er at forebygge, at de unge de kommer ud i et misbrug. Og kan vi ikke forebygge det, så skal vi i hvert fald hjælpe dem til at komme af med deres misbrug og få det bedst mulige liv. Så tak for jeres opbakning, og vi håber at få rigtig mange unge mennesker igennem det her projekt, så de kan komme videre i deres liv og få job og uddannelse og hvad de ellers skal have. Ja, tak. Vi vedtager indstillingerne i sagen, og så går vi til teknik- og bygningsudvalget, sag nummer 147, Poul Jørgensen. Ja, tak. Og det er sag 147, som borgmesteren siger, høring og forslag til kommunen plan tillæg nummer 3, Klimaparken. Og der er et resumé, der skal træffes beslutning om at sende forslag til kommunen plan tillæg nummer 3 i offentlig høring i 8 uger. Sagsfremstilling som forudsætning for udarbejdelse af lokalplan 1.75. Boligbebyggelsen på industriskala 15-19 Strandhaven er der blevet udarbejdet en kommuneplan tillæg. Kommuneplan tillæg omhandler området, hvor omdannelsesområdet i helhedsplanen for det lille erhvervsområde er udpeget som bilforhandlerne og Ishøj Seniorværksted ud mod Ishøj Strandvej. Kommuneplantillægget ændringer i rammerne tager udgangspunkt i helhedsplanen for det lille erhvervsområde, der blev vedtaget i september 2015. Kommuneplantillægget vil dele den eksisterende kommuneplanramme op i to kommunale planrammer. En, der gælder for omdannelsesområdet, og en for de resterende virksomheder ud mod Ishøj Strandvej. I parentes bemærket ved vi, at der ligger nogle autovirksomheder. Dertil den nye kommuneplanramme for omdannelsesområdet fastsætter nye rammer for bebyggelsesprocent, bygningshøjder og etageareal, samtidig med at den sætter nye rammer for hvilket erhverv, der må være i området. Kommuneplanrammen for erhvervet mod Ishøj Strandvej videreføres. De gældende rammer for den eksisterende kommunalplanramme fremadrettet med en anvendelse som værksteder, kontor og serviceerhverv. Der er udarbejdet en miljørapport for kommuneplantillægget, som behandles i Klima- og Miljøudvalget. Teknik- og Bygningsudvalget indstiller at sende kommuneplantillæg nummer 3 i høring i 8 uger sammen med forslag til lokalplan 1.75, boligbebyggelsen på industriskala 15-19, Strandhaven og miljørapport for kommuneplantillægget og lokalplanforslaget. Udvalget anbefaler 10 ugers høring grundet sommerferien. Det er altså en ændring fra det 8 til 10. Økonomi- og planudvalget indstiller, at teknik- og bygningsudvalgets indstilling følges. Der er nogle bilag, og der er forslag til kommuneplan tillæg nummer 3, og så er der vores helhedsplan, som har været drøftet og faktisk er blevet vedtaget her i byrådet tidligere, og det er den, der bliver fuldt både i miljørapporter og de lokalplaner, der bliver udarbejdet. Ja, tak. Tak. Vi hører lige, om der er bemærkninger. Det er ikke tilfældet, så vedtager vi indstillingerne og dermed sagen. Værsgo, Poul 148. Ja, nu skal jeg lige være med her.
Ja, og det er så høring af forslag til lokalplan 1.75 boligbebyggelsen på industriskale 15-19 Strandhaven. Og der er også et resumé. Der skal træffes beslutning om at sende forslag til lokalplan 1.75 boligbebyggelsen på industriskale 15-19 Strandhaven i offentlig høring i minimum 8 uger. Samtidig hermed offentliggøres en miljørapport af lokalplan 1.75 og kommuneplan tillæg nummer 3. Sagsfremstillingen siger, at der er udarbejdet et forslag til lokalplan, der giver mulighed for at opføre en boligbebyggelse i den del af en lille erhvervsområde, hvor der i september 2015 blev vedtaget en helhedsplan for området. Lokalplanområdet dækker over to tidligere erhvervsgrunde og har en størrelse på ca. 8.600 kvadratmeter. Og lokalplanen giver mulighed for at opføre ca. 106 boliger med fire forskellige boligstørrelser fra 55 kvadratmeter til 108,5 kvadratmeter. Placeringen af boligbebyggelsen ligger som en spiral på grunden med to etager bebyggelse ud mod Ishøj Strandvej og en randbebyggelse langs industriskale og videre ind på grunden, så der bliver dannet en indre gårdrum. Bebyggelsen i højde skal sikre, at kommunens bagvedliggende boligbyggeri stadig har udsigt mod strandparken fra de øverste etager. Bebyggelsens facade vil blive opdelt med både forskydninger og materialer, så den visuelt får udtryk af at være opbygget af selvstændige bygninger. Ud mod industriskale giver lokalplanen mulighed for en kantzone, der markerer overgangen mellem byrum og bygningen og skaber plads til ophold og mødesteder langs bebyggelsen. Med baggrund i ønsker om klimatilpasning i helhedsplanen sætter lokalplanen krav om håndtering af regnvand ved hjælp af forsinkelser. Det kan for eksempel ske via bassiner, uater og grønne tage. Og så blev jeg så spurgt om i går, om jeg vidste, hvad det der uater betyder. Eller vardier, ja, man kan udtale det på danske sprog, er underfundigt. Og der kan man så sige, at jeg mener, det er de der render, der er. Så kan man så rette mig. Nå, det er det så ikke. Der blev i lokalplanen sat krav om en parkeringsplads per bolig, da lokalplanområdet ligger inden for det stationære område med maksimum 1200 meter til stationen. Og der er selvfølgelig et lovgrundlag, der hedder planloven. Teknik- og bygningsudvalget indstiller, at forslag til lokalplan 1.75 boligbebyggelse på industriskale 15-19 Strandhaven sendes i offentlig høring i en periode på 8 uger sammen med kommuneplan tillæg nummer 3 og miljørapporten for lokalplanforslag og kommuneplantillæg. Og så vedtog udvalget at anbefale en 10 ugers høring i stedet for de 8 grunde sommerferie. Økonomi- og planudvalget indstiller, at teknik- og bygningsudvalgets indstilling følges. Og der er, som sagt, den lokalplan, som er forelagt, som drejer sig om 15-19 nede på industriskælen. Ja, tak. Ja. Og den kommer jo tilbage igen. Det gør den. Med en hel del høringssvar. Er der bemærkninger på nuværende tidspunkt? Ikke tilfælde, så vedtager vi indstillingerne i sagen, og dermed sagen, så den kan gå til høring. Værsgo, Paul 149. Okay, så har vi så en sag 149, og det er en, vi kender i forvejen, der har været sendt ud. Og det er en endelig vedtagelse af lokalplan 1.70, Tangloppen Camping på Ishøj Havn. Og resuméet siger, at der skal træffes beslutning om at vedtage lokalplan 1.70, Tangloppen Camping på Ishøj Havn. Og der er en sagsfremstilling, der er udarbejdet et forslag til lokalplan for campingpladsen på Ishøj Havn. Der giver mulighed for at opføre en forpagterbolig, en lagerbygning, opført i tilknytning til administrationsbygningen, som er eksisterende, og giver mulighed for vinteropbevaring af campingvognen samt lovliggørelse af de eksisterende bygninger i lokalområdet. Og det drejer sig om de skråningshuse, der ligger derude. Lokalplanen har været i offentlig høring fra 7. marts til 2. maj 2016, og i høringsperioden er der indsendt to høringssvar. Et fra en advokat, der repræsenterer ejerne af campingpladsen. Det omhandler en anmodning om, at en større bolig, at boligen bliver en helårsbolig, og at campingpladsen kan overgå til vintercampering. Det andet høringssvar er fra Arken og omhandler en korrektion i kortbilagene.
Derudover har planen været i dialog med Erhvervsstyrelsen omkring kilen og strandbeskyttelsesområdet. For lige at tage arken der, den er så taget til efterretning, og der er ikke nogen grund til at lave noget om på det. Lokalplanområdet ligger inden for strandbeskyttelseslinjen. Og beskyttelseslinjen og i kystkile. De medfører restriktioner på, hvad der kan opføres i lokalområdet. Erhvervsstyrelsen administrerer fingerplanen, der fastlægger kilerne. Kystdirektoratet administrerer strandbeskyttelseslinjen, tidligere Naturstyrelsen i parentes, hvor åbeskyttelseslinjen bliver administreret af Ishøj Kommune. Efter en drøftelse med Erhvervsstyrelsen er det ikke muligt at imødekomme høringssvaret fra advokaten og ejerne af campingpladsen, det er vedrørende boligstørrelse og bebyggelserne, hvornår man kan bebo der, da Erhvervsstyrelsen ikke vil give tilladelse til helårsbeboelse og vintercampering. Dialogen med Erhvervsstyrelsen har desuden givet anledning til at præcisere i lokalplanen, hvad Naturstyrelsen tidligere har tilkendegivet, at de vil dispensere fra med hensyn til kile- og strandbeskyttelseslinje. Samtidig har bestemmelserne fået tilføjet præcisering i forhold til bebyggelsen og hegning på baggrund af en tidligere dialog med Naturstyrelsen. Arken, som sagt, høringssvar giver ikke anledning til ændringer. Høringsnotat og høringssvar ligger som et bilag. Og der er også et lovgrundlag, det er jo planlovene. Teknik- og bygningsudvalget indstiller i mødekommet de foreslåede ændringer i lokalplanen forslaget, at lokalplan 1.70 Tangloppen Camping på Ishøj Havn endelig vedtages og offentliggøres. Økonomi- og planudvalget indstiller teknik- og bygningsudvalget indstilling følges. Og der er jo også nogle bilag offentlig høring om lokalplan, offentlig høring om lokalplan 71 igen, Lars Møllevang Hansen, det er vedrørende boligen, offentlig høring om lokalplan Erhvervsstyrelsen og bilag til høringssvar i lokalplan 71, og det er Lars Møllevang igen, lokalplan 71 Tangloppen Camping på Ishøj Havn, og så er der notat høringssvar, vedtagelser og rette. Ja tak. Ja tak. Ole Vedel. Ja, det kan jo undre, at den samme erhvervsstyrelse, som synes, at det er helt i orden at bygge hoteller i strandkanten rundt omkring i den danske natur, ikke synes, at et område, der er nogenlunde lige så naturligt som en kornmark, det er jo trods alt kunstigt anlagt, ikke kan få lov til på en eksisterende campingplads at lave en bolig til forpagterparret. Vi er lidt ude i det samme som dem, der kom på sidste møde og godt ville have lov til at få lov til at bo ovenover deres isbod nede på havnen, at jeg synes, vi nogle gange er pålagt nogle meget snærende bånd, som egentlig ikke var nødvendige, hvis man tænkte sig lidt om at sige, det her, det kunne sagtens leve i en udmærket pagt med, at det er kystnært og så videre. Så det undrer mig meget. Ja, men det er vi da enige om. Vi undrer os alle sammen. Poul Jørgensen. Ja tak, jamen det er jo rigtigt nok, der er mange gange, at man kan stille sig forundret over de restriktioner og mindre restriktioner, og slet ikke nogen restriktioner, der er over det danske landskab. Men det drejer sig om her, det er jo, at altså, vi har jo ikke forbudt nogen beboelse. Det er jo en beboelse, der skal være i campingsæsonen. Og det er jo noget med størrelsen, det er jo ikke lige meget, hvor meget man opfører byggeri på sådan en tanglokke som den dernede, som skal gerne bevare så meget natur som overhovedet muligt. Så skal vi også lægge mærke til, at der er blevet imødekommet vedrørende opbevaring af campingvogne, ikke? Og det er jo så en god ting. Vedrørende med, om der skal være vintercamping, det er jo også noget med kystbeskyttelseslinjer og det hele taget, hvordan man færdes i områder, som har den, kan man sige, rekreative tilgang til, hvordan tingene de skal være. Lige snart vi kommer længere ind i landet, det, så eksisterer der altså nogle tilsvarende regler. Og det kan så være vedrørende med opmagasinering af campingvogne eller noget andet, som vi også har berørt her i kommunen. Ikke? Så alle de der ting der, de er jo nøje undersøgt, og der har været dialog, som sagt, om at man kan få en mere liberal tilgang til det. Vedrørende, du nævner en anden sag, vi havde på sidste byrådsmøde, den ligger jo så til behandling i rette sted, og der må vi jo så se, hvad resultatet kan blive ud fra det. Men det kan jo danne nogle perspektiver, uanset resultatet af det svar, vi får. Ja, tak. Tak. Ikke flere bemærkninger.
Vi godkender indstillingen. Sagen ligeledes. Værsgo, Poul 150. Ja. Okay, jeg kører bare med her. Og det er så reparation af tunneludsmykning, og den kender vi jo sådan set alle sammen, de tunneller, vi har. Der er budgettet for 2016 afsat sølle 200.000 kroner til forbedring af stisystem og tunneller. Der søges frigivet de 200.000 til renovering af 9 motiver, udført af Jørgen Schraner. Udtaler jeg det rigtigt? Motiverne er ødelagt af graffiti. Sagsfremstilling. Den lokale kunstner Jørgen Schraner, jeg står lige frem, hvor manden er født og afgået, udsmykket i perioden 76-90, 34 tunneller i Ishøj. Der blev malet ca. 600 motiver, som fodgængere og cyklister i dagligt havde glæde af, når de færdes rundt på kommunens stisystemer. Der er i dag udsmykning i 26 tunneller og ramper. På grund af hærværk med graffiti, større renoveringsarbejde og nedlæggelse af tunnellerne under Vejlebrovej ved stationsforpladsen, er der forsvundet udsmykninger i 8 tunneller siden 1990. Oversigt over den nuværende tunneludsmykning er vedlagt som et bilag A. Det koster fra 10.000 til 80.000 at renovere et kunstværk efter graffiti-hærværk. Udgiften afhænger af motivet og omfanget af hærværket. Det foreslås, at midlerne for 2016 anvendes i henhold til notatet, vedlagt som bilag B. Det må forventes, at også i årene fremover er hærværk på kunstværkerne. Selvom der afsættes midler til renoveringer, har der enkelte hærværker været så ødelæggende, at motivet ikke har kunnet reddes, og tunnelvæggene er derfor blevet malet grå. Udover hærværk sker der på grund af alder, vejr og vind en nedbrydning af malerierne. Flere af kunstværkerne fremstår i dag med falmede og slidte motiver. Der frigives 200.000 fra budgettet til opgaven. Teknik- og bygningsudvalget indstiller, at der frigives som sagt de 200.000 fra budgettet til renovering af 9 kunstværker af Jørgen Svane. Økonomi- og planudvalget indstiller, at teknik- og bygningsudvalget indstilling følges. Og der er så bilag A som omtalt og bilag B som notat. Og der kan man så knytte den lille kommentar til, at det er desværre sådan, at man gennem årene har, som der står beskrevet, har udført en form for graffiti. Jeg vil håbe, at denne årgang af graffitimalere har forladt kommunen, eller har fundet en anden form for kunstnerisk virksomhed. Fordi jeg vil nok sige, at nogle af dem, de er jo ret dygtige til det der, men det er jo lidt kedeligt, at de overmaler nogle motiver, som faktisk havde noget lokalpræg og alt muligt andet. Så vi må håbe, at nye generationer af den kunstneriske art, det er, at de vil holde sig væk fra vores tunneler. Så kan man måske sige, at de mangler måske et plankeværk eller noget andet rundt omkring, så det er, at de kan udøve deres kunde og så gå videre i den kunstneriske retning. Men det er så en anden ting af sagen, det er måske noget, at kulturudvalget kan tage op, at det er, at man kan få nogle afledning, kan man sige, fra at de render og overmaler og grafitter rundt omkring. Men det er jo kedeligt, at det er, at man laver så meget form for hærværk, så det er, at vi i nogle tilfælde måtte overmale selve motiverne, så de står dernede som en grå farve nede i vores tunneler. Det er jo ikke særlig opløftende. Ja, tak. Ja, tak. Henrik Olsen. Ja, tak. Jeg synes jo, den her tunneludsmykning, vi har i vores stisystem, den synes jeg har en helt uvurderlig virkning på vores enestående stisystem. Som man også kan læse i dagsordenteksten, så er 8 tunneller siden 1990 blev enten af værlig eller af graffiti, er blevet overmalet med graffiti. Eller ikke overmalet, men måske i hvert fald sporadisk overmalet med graffiti. Og det synes jeg et eller andet sted måske er ret lidt, eller måske... Det er ikke ret meget, synes jeg, når man tænker på det fra 1990 af, at vi har haft de her uheld med graffiti, så... Så et eller andet sted, så vil jeg også håbe, at man fører det videre, så vi måske i næste budget også kan afsætte 200.000 til forbedring af de rigtig flotte udsmykninger, vi har i vores stitunneller. For jeg tror, uden de udsmykninger, vi har haft, så tror jeg, vi har haft meget mere graffiti i vores stitunneller, desværre. Tak for det. Ja, tak. Så er det Niels Borger. Ja. Det har I også hørt fra mig før, men altså udover at Svanner jo var Ishøj et meget givende menneske og en vigtig medborger
i flere årtier ved det, han ydede. Han ydede så meget, også disse tunneludsmykninger. Og jeg må desværre sige, jeg har ikke det gen, der kan se, at hærværk på det niveau, som der ude vores tunneller har for øvrigt store. Jeg tænker nogle gange på turister, der går ind til hovedbanegården, hold kæft for at se det ud med graffiti. Det betragter jeg som ren vandalisme. Jeg ved godt, der er noget af graffiti-kunst, men det er på et helt, helt andet niveau. Og jeg skal igen, som jeg altid siger, det er noget af de mest ærgerlige penge i min optik, man giver ud. Det er det her vandalisme på noget, der i forvejen er lavet, eller på tog eller andet. Det er rent penge ud af vinduet. Tænk, hvor meget yngre mennesker kunne have sjov og fest og fis og farver for 200.000, frem for at gå og renovere på grund af deres vandalisme. Tak. Ja, det er rigtigt. Nellert Nielsen. Jamen, jeg må indrømme, at det er jo også mig. Da jeg sådan set i 1972 flyttede til kommunen som 9-årig, og ganske få år efter oplevede Jørgen Svaner begyndte at male de her. Da han begyndte at male de her tunneller, så skabte han jo rent faktisk det, som jeg i dag vil betegne som noget af Ishøjs kulturarv. Og så ærger det mig altså, at en flok kolbøtter kan finde på at begynde at male og ødelægge det her. Sådan. Fordi det synes jeg sådan set ikke, det fortjener. Nu har vi ganske få tilbage, og jeg vil bare appellere til, at man lader dem være, og lad os have dem i fred. Og så kan vi bruge de fornuftige midler til at friske dem op i farverne, når det sådan er. Det her, det er et stykke kulturarv for Ishøj, som man kan jo mene om, hvad man vil, men det har faktisk kendetegnet Ishøj Kommune siden 70'erne, at vores tunneller var dekoreret af Jørgen Svaner med forskellige motiver. Bare alene det at få ideen til alle de motiver og få dem malet, det fortjener det simpelthen ikke. Så derfor så tør jeg også godt at sige, hold jer nu væk fra de der sådan, tunneller, og så foretager jeg noget fornuftigt. Det gør vi også. Ja, ja, det håber jeg da. Så er det Ole Vedel. Ja, altså, graffiti har det med, at hvis det bliver fjernet hurtigt, så har det med ikke så hurtigt at komme igen, fordi det er jo ikke særlig interessant at stå og bruge en masse tid på at male noget, som ingen når at se og enten beundre eller blive forarvet over, eller hvad man nu gør. Det kommer vel lidt an på, hvilken befolkningsgruppe man nu tilhører. Det værste er nok i virkeligheden de der tags, som nogen går og sætter, og som vi andre ikke fatter en lyd af, men som betyder et eller andet med, at her er der altså nogle bestemte, der er færdige i det her område. Det er langt mere hærværk end et flot graffiti-billede. Nu står der jo i sagsfremstillingen, at der er nogen af tunnlerne, hvor man har måttet male dem grå. Kunne man forestille sig, hvis ellers at man ved, hvem de gode graffiti-kunstnere i Ishøj er, at man tilbyder dem, at i de grå tunnler kunne de så få lov til at male nogle flotte malerier, og så måske få lavet en aftale om, at de holder fingrene væk fra Svaners billeder, som dem, der synes, at det er dem, der skal nydes, så kan gå og nyde. Og selvfølgelig skal de jo renoveres, forhåbentlig ikke på grund af graffiti, men forhåbentlig på grund af, at ja, de bliver jo slidt med årene og skal males op, så de penge, der skal bruges, kan bruges på en vedligeholdelse i stedet for noget ærgerligt omkring graffitien. Det var et forslag. Men det må man jo kigge på. Ungerådet har jo også tilbudt at hjælpe til med at male tunneler op. Det kunne måske også blive en opgave. Men det er da godt, det kommer i gang, så man forsøger at redde nogle af tunnelerne. Det synes jeg, det er positivt i denne her sag. Og så må man, hvis det ikke er nok med de 200.000, tror jeg som ikke det er, hvis man skal gå videre med det, så må man tage sagen op efterfølgende. Ja, flere. Annelise. Ja, tak. Jeanette Mærklin herovre på siden, og jeg, vi sidder jo netop og mindes, at vi jo sådan set havde Jørgen Svaner i skolen, og har været med til at få lov at lave nogle af de ting, der har været malet i byen. Også, vi har sådan set også været at få lov som børn dengang at male i parkeringskælderen under det daværende ATZ, også sammen med Jørgen Svaner. Der er jo mange, der har mange minder knyttet til alle de her tunneller, hvor man har gået med sine børn og talt om de flotte billeder, der har været. Og jeg synes, at hvis vi kan fortsætte renoveringen i næste budgetår også, som
du også er inde på, Ole, så vil det være altiders at male så få overhovedet grå som muligt. Renovere alt, hvad der kan renoveres af det, for det er virkelig et af vores varetegn. Ja. Det tager vi under alle omstændigheder op, for det er da klart, der kan jo godt laves noget mere. Tak for det. Nu går det her i gang, og det er jo positivt. Så vi vedtager indstillingerne i sagen, så arbejdet kan begynde. Så har vi sag 151 til åbne efterretningssager. Det er 152-57. Jeg skal spørge, om der er nogen bemærkninger. Ikke et tilfælde. Jo, det har Ole Bækman. Ja, jeg har to kommentarer. Det er til sag 153 og 155. Sag 153 vedrører jo stikprøvekontrol af administrationen af rådighedsregler. Der vil jeg bare knytte den kommentar, at Styrelsen for Arbejdsmarked og Rekruttering, såkaldt et forkortelse STAR, de har behandlet 22 hændelser, og de finder, at de 15 er behandlet korrekt, og 7 hændelser er registreret som fejl. Det er en tredjedel næsten, som er fejl. Men det er rart at se, at Jobcenteret og vores ydelsesteam her i Ishøj, de er enige om, at de fejl, at de er 3, har de erkendt af fejl i ydelsesteamet, men de 4 andre, at dem har man, er man enig om, at det ikke er en fejl, og det er man så i diskussion om. Og jeg kan også forstå, at der er lavet tiltag til at forbedre det, sådan, så man ikke kommer ud i den samme problem, når man laver stikprøvekontrol i anden eller i tredje kvartal 2015. Men det er dejligt at se, at ydelsesteamet og jobcenteret er enige, så vi ikke behøver at skyde på hinanden i den her sammenhæng. Vi var vant til at skyde på jobcenteret, men denne gang så kunne det være, at jobcenteret måske kunne skyde lidt på os. Det gør de ikke. Det var dejligt. Hvad havde du i øvrigt? Havde du en anden sag også? Ja, 155. Ja. Sag 155, det er vedrørende UU-centret. Jeg synes, UU-center Syd 2015, de har jo lavet deres årsrapport. Det er mange af de her efterretningssager, vedrører jo årsrapporter og årsregnskaber. Og jeg er lidt bekymret over revisionsprotokollatet til årsregnskabet for 2015 for UU-center Syd. Man kan jo se, at man rent faktisk er gået fra et overskud i 2014 på 420.000 og nu til et underskud af det samme størrelseorden, så det er en kraftig forskel. Revisionen, når de først laver en påtegnelse i revisionsprotokollatet, så bør man tage det til efterretning og prøve at finde ud af, hvordan og ledes kan man gøre det her sådan bedre. Det drejer sig om, det er den manglende funktionsadskillelse. Hvor man forsøger at sige, at man er nødt til at mindske eller hindre væsentlige fejl i fællesskabets årsregnskab. Og herunder også fejl, som er forårsaget af besvigelser. Og der skal man sikre en betryggende intern kontrol, skriver revisionen. Det, der er problemet, det er, at den økonomiansvarlige, han varetager såvel, eller hende, det ved jeg ikke, varetager såvel udarbejdelse af betalingsforslag som bogføring og har ental ikke etableret en funktionsadskillelse vedrørende løn- og gageudbetaling. Det synes jeg rent faktisk, at man bør gå ind og tage efterretning, eller tage op og prøve at finde nogle processer, der gør, at det kan blive bedre. Revisionen peger på, at det koster nogle ressourcer, men man kan gøre det forholdsvis enkelt ved at lave et fireøjne princip, hvor inden der bliver udbetalt løn og gage, så er det godkendt af en anden. Så man kan meget, meget let lave en intern kontrol. Så jeg vil opfordre til, at på baggrund af revisionsprotokollatet, at man tager det her op og får formindsket eller får ændret, at den her manglende funktionsadskillelse, den ikke fremadrettet er tilfældet. Tak. Tak. Ikke flere bemærkninger? Ja, man kigger på det, men jeg tror da også, det er et spørgsmål om mandskabsdækning, hvor meget man kan gå ind. Der er faktisk ikke ret mange, der kan tage sig af de sager der. Men selvfølgelig skal man da kigge på det. Ikke flere sager. Vi er kommet til vejs ende. Og jeg siger tak til tilhørende. Der er en tilbage. Tak. Du holdt ud. Og tak til seerne på TV Ishøj. Tak for i aften. Jeg kan ikke sige god sommer endnu, for vi har et byrådsmøde her i juni måned også, så vender vi tilbage der. Men tak for i aften.